Vejret er jo vidunderligt. Det her grøde vejr, det er hverken for varmt, eller for koldt, eller for tørt, eller for vådt. Det er det perfekte for. I hvert fald, når man har en have. Ja, introen først. Solen er står højt. Tænder op i grimme boys. Den falske have. Hvad så, mand? Så gør vi, mand. Kunne du lide det, homie? Det var faktisk fedt nok. Fedt. Det var meget griner. Ja, vi var meget ædru, da vi I lavede give it a light to heavy 6. det. Heavy 6, simpelthen. Nå, er det Fantano, Er det der laver Fantanos mærkelige Så kører vi det lige rangsystem der, som alle rappers og artister til den her dag stadig har et kæmpe problem med? Light to decent Jamen, to, jeg ved ikke, eller jeg har aldrig whatever, set nogen af hans videoer. Jeg har Aldrig set en video nogensinde? fra ham, nej. Ikke det? Heller ikke før du selv lavede... Nej, aldrig. Men jeg har aldrig kunne lide at se sådan anmeldelser. Altså sådan anmeldelser af albums og sådan noget. Jeg har aldrig rigtig kunne lide at se folk sådan. For jeg har altid bare følt sådan... Det lyder mærkeligt at sige, ikke? Eller arrogant, men sådan, jeg synes bare, jeg har bare tænkt, jeg ved Ja, jeg ved bedre. Jeg har en bedre smag, sådan. mere bare sådan, men nej, eller måske mere bare sige det der med, at sådan føler jeg lidt, alle i virkeligheden burde have det, eller kunne have det. Altså det der med, at fuck, hvad alle mulige andre synes. Ja, stå ved din egen holdning. Ja, bare sådan, det jeg synes er fedt, jamen det er bare det, jeg skal gå med. Ja. Lad være med at blive påvirket. Når jeg selv laver anmeldelser, kigger jeg heller ikke på nogen andres først, fordi sådan, så bliver din holdning bare sådan præget af det. Ja, klart. Så er det bare sådan, ja. Inden vi hopper... Ja, men bum med den fede start der. Ja, altså. med det taget i betragtning, så er der lige nogle ting, jeg gerne lige vil have ud. Okay, kom med dem. Har jeg sagt, du ser godt ud i dag? Så gør jeg det? Ja, det gør Er det fordi, jeg rocker dit gamle tøj? Bro, ja, bro. Det er både min gamle t-shirt og min gamle turtleneck, han er på. Nå, Yeah, griner. baby. Og Vi genbruger. Jeg er sådan lidt Jeppe Storebror på en eller anden måde. Vi skal da også lige her, inden vi går for godt i gang, jo. Okay, han afbryder min inden vi går for godt i gang. Ja, det ved jeg godt. Det er fordi, jeg er bange for, at vi ikke er på samme page her. Okay, Skal vi introducere gæsten? Er du med på den? jeg vil lige gøre noget, inden vi introducerer gæsten. Okay, så gør du din ting. Det er ikke gæsterelevant. Hvor skal jeg starte henne? Yes, baby! Sidste afsnit, der valgte vi at sende noget lyd ud efter nogle editors. Ja, og det har vi fået svar på. Der er nogen, der har skrevet ind, og det er super dejligt. Men keep it going. Lad os bare få nogle flere bud på bordet. Vi kan godt lide at have nogle flere heste at spille på. Nogle kort på hånden. I kan bare bede mig om at redigere noget af det, hvis det er. Allerede Hey. Oh, let's go! Det virker allerede, mand. Tænk, hvis jeg ikke havde sagt det her. Så vil jeg gerne lige smide nogle kommentarer ud fra sidste afsnit. Altså, hvad siger man? Yes. Publikumskommentarer. Yes. Det er ikke bare din egen kommentar. Det er ikke bare... Glenn, du gjorde det 10 ud af 10. Ja, og vi går videre så. Nej, vi har Alberte, der siger, på alt, jeg elsker det her. Det er fucking dejligt. Vi er glade for den gode energi. Og så unge dreng Oscar, han skriver, endnu et galt afsnit jo. Fedt, Oscar. Så har vi Laurits, der skriver, har kæmpe optur over, helt beskidt. Så man kan kun sige, at jeg var berettiget til at være så bitter, som jeg var sidst. Og så har vi Swagger, der skriver, varme sager, gutter, keep it up. Ja, tak. Så det er at run de der kommentarer op, og så gør vi noget vildt. Ja. Tak til alle Det er sammen. virkelig, han smider tøjet. Måske Yes. tager han brillerne af. Men Bisk, du var ivrig. Lad os Jeg er meget ivrig. gør dine ting. Præsentere gæsten. Jeg vil først og fremmest sige, godt nytår. Godt nytår til alle sammen derude. Vi er lidt langt inde i januar nu, men det her første episode i det nye år, 2024. Let's og go. simpelthen til at starte året, har vi Setting the Record Straight med i dag, mand. Ja, hos, mand. Godt, du kunne komme. Tak, bro. Skal vi bare kalde dig... Ja, hvordan vil du Du have bare det? kalde mig William. William. Det er mit navn, så det er meget stille og roligt. William, a.k.a. Der står ikke setting the Straight. record straight på dit pas eller noget. Nej, Okay. Ja, det troede jeg. Jeg troede bare, det var sådan lidt crazy Det navn. burde du egentlig det kunne gøre. være fedt. Ja, det kunne være ret sejt. Sådan et superbad-agtigt. Det var Lave fedt. et fake ID. På en måde fedt, men på en måde også ret kikset. Super kick. Det kommer an på, hvor stort brandet bliver, kan man sige. Ja. Hvis du skifter navn sådan officially. Det kunne være dope. Er det Kanye, der har skiftet navn til Ye eller sådan et? Jo. Ja, han har taget noget navn ind. Ja. Det er ret Hey, sikker på. old news. Det er ret sikker på. Jeg ved, Medina har skiftet navn til Medina også. Er det rigtigt? Ja. Hun hed Mille før. I don't know. Hvad hed hun? Mille? Det tror jeg. Hun er i hvert fald, hun går meget op i sådan noget nomologi, er det hedder? Velkommen til Mille med Mille. Ja, den tror jeg ikke lige så godt, det skal jeg. det gør den sgu ikke. Bro, du skal med det der, du skal med til en session, kan jeg mærke. Allerede der. Du spytter dem ud. Jeg kan godt skrive i hvert fald. Jeg kan godt skrive. Men jeg vil til alle derude, der ikke kender til William. Du er musikanmelder. Yes. Du kører på TikTok.
Du coverer en masse amerikansk, kan man sige, musikere og rapper. Og Ja, præcis. både alt fra, jeg kan man sige, albums til retssager til drama generelt. Og, Ja. jamen bare alt mellem himmel og jord, Alt- der er værd at dække over, Alt, der basically. er dybt, og også noget, der er lidt overfladisk. Ja, præcis. Det er det fede jo. Ikke? Er du Danmarks første dramakanal? Dramakanal. Det ved jeg sgu ikke. Hvad mener Det var jo, du? det var jo en Hvad- kæmpe ting på YouTube, at der var sådan nogle, hvor det bare var sådan, hey, vi dækker bare dramaet, der Der er sker. sådan Keemstar og sådan noget. Ja. Hvad for noget drama? Altså sådan, Ja, så blandt rapperdrama? kendte, eller Whatever. sådan- Altså, du dækker jo ikke YouTube-drama. Nej. For eksempel Husk Blueface og Krishan, du ved, Ja, det der, det er som du rigtigt. Dem dækker har jo. jeg Det er jo, dækket det er jo rigtig, straight rigtig up bare meget. drama. Det har ligesom været Blueface og Krishan, der har været den der min pendant til, hvad skal man sige, sådan noget se- og hør-indhold-agtigt. Ja, Altså, det er sådan, fuldstændig. det er sådan, det er der sådan, og så har jeg så haft YNW Mellys retssag, Young Thugs retssag, og også retssagen mellem Tory Lanez og Megan Thee Stallion, ikke, som jeg også har lavet en del videoer på. Ja. Jeg er lidt nysgerrig lige med det samme her. Sådan, hvad giver dig flest views? Det, der giver mig allerflest views, altså sådan med den samme person, eller det har været YNW Melly. Altså sådan, Så det er retssager? Ja, det, altså sådan, nej, altså det er både anmeldelser af danske albums. Ja. De har sådan konsekvent de sidste mange, jeg har lavet, ligget på over 100.000 views. Crazy. Så det har været rimelig stabilt, selvom det overhovedet ikke er dansk musik, jeg går mest op i. Ja. Men jeg har bare følt ligesom sådan, okay, det er alligevel ret relevant. Selvfølgelig. Og lad mig bare lige lave det her quick, fordi at det Ja. laver jeg på Bum. en form. Altså danske albums er nemme at anmelde, fordi det er sådan, der er ikke særlig mange numre på som oftest. Og det er sådan, der er ikke så mange referencer og samples og sådan noget, man skal hitte rundt i. Ja. Nej, Så det er bare præcis. sådan, fordi miljøet er bare mindre i Danmark i rap, så det er sådan, i hvert fald når det gælder sådan store, populære rapper, ikke? Jeg kan også godt til at referencer. Så det er sådan, man skal ikke have det, lige for så- mig er det bare sådan ligesom at tage, okay, sådan fredag når album kommer ud, tager lige en time og lytter albumet igennem og skriver ned, og så optager og så redigerer bagefter, og så kan den være ude der 3:00 sådan om eftermiddagen der, ikke? Ja, Så det er sådan ja, ret bum. nemt, altså det er sådan ret nemme views på en eller anden måde, i forhold til, når jeg så har lavet det der om YNW Melly, som også får rigtig mange views, der er en på over 300.000, og andre over 100.000 og sådan noget, eller sådan 80, 70, 50.000. Det synes jeg også er ret spændende i forhold til, at, altså, hvor mange af dem egentlig kender. Altså, YNW Melly. det blev jeg også overrasket over, Ja, faktisk. fordi sådan, jeg kunne ikke føle, jeg ville ikke tro, at han havde en lytterbase i Han har Danmark. lavet sang med Kanye. Har han ikke det? Jo, Det er ikke ham, der lavede Mixed Personalities, eller hvad den hedder? præcis. Jo, det er selvfølgelig rigtigt nok, Men men- jeg Det er har sådan, ikke, jeg men jeg har ikke omkring. regnet med, at den generation, eller den aldersgruppe, som er på TikTok meget, at de vil være så store fans af YNW Melly. Klart. Fordi han kom frem der, hvor han blev stor der i 17-18 stykker. Præcis. Så det havde jeg faktisk ikke regnet med. Jeg tror sådan der, fuldstændig. fordi jeg har ikke lyttet til dem, du dækker. Nej. I hvert fald i en særlig høj grad, nu skal jeg lige have styr på det her. Ja, men sådan der, jeg sad på en togtur, jeg ikke, jeg havde en 3 kvarter, en time eller sådan noget, der i det tog, hvor jeg også bare faldt ned i sovsen af, okay, nu skal jeg lige finde ud af, hvad fuck der skete, du ved. Fordi Ja. du dækkede det, så var jeg sådan, Ja. nå, en video lidt til den næste, du ved, så blev det bare okay. Ja. Du ved, jeg tror også bare, at vi godt kan lide drama. Det tror Altså, jeg bare, folk elsker ting, der er negative. Altså, hvis I lægger mærke til det, alt det, jeg laver, der er mest negativt. Enten når jeg laver anmeldelser, hvor jeg sviner danske albums, eller når jeg laver jeg laver de her retssager. Det er jo negative ting, folk reagerer mest Ja. på. Ja. Så når Ja. folk siger til mig, du er så altid så negativ, kun negativ. Nej, jeg er også meget positiv, men det siger faktisk mere om jer, fordi Præcis. de videoer, der går viralt, det er dem, hvor jeg er negativ. Det er dem, hvor du er negativ, Enten hvor nemlig. jeg selv er negativ, eller hvor det er om noget negativt, altså vold og Ja, retssagerne her, præcis, mor og sådan noget. præcis, Ikke? Så det er, sådan, det er bare, det er ligesom, altså, at den største podcast i Danmark, er det ikke det der Mørkeland eller sådan noget, Nej, der handler om mor eller sådan det er- noget? det er- True crime shit der. den falske have, da vi gik ind i 24, der tog vi, der nu er vi på pinden. Det bliver Præcis. Nej, men altså sådan, Jeg forstår, hvad du siger. det er Ja, negative det er- ting, det er der er fuldstændig det, der er mest populært. Så det er sådan, what the Vi fuck, har jo altså. bare en generelt en fascination med, kan man sige, det der ikke er status quo, kan man sige. Og især, altså, jeg kunne især forestille mig i et land, et jantelovsland som Danmark, hvor alle er så høflige og pisse, altså formelt og sådan noget. Ja. Altså, du ved, der kan sidde en gut og sidde og spille musik så højt, som man kan i fucking metroen og sådan noget. Der er ikke nogen, der vil sige noget. Selvom at det er pissehammerende irriterende for alle. Alle er enige om, det er pissehammerende lort, men der er ikke nogen, der siger noget. Ja. Kigger bare. Ja, det er rigtigt. Og laver lige sådan, Ja, det er rigtigt. vi er simpelthen for høflige, så jeg tror, der er et eller andet med at se det der, du ved, sådan det helt hårde og de kantede rå der, kan man Ja, sige, det er for rigtigt. de der retssager, og så selvfølgelig det Men negative i det, sådan de der det der, retssager, ikke? alt det, det sagde jeg også i en anden podcast. Jeg var med i noget, der hedder Rytmen over snakken, som jeg var med i for et halvt års tid siden.
hvor der var også min pointe det der med, at jamen, rap og alle de der ting, og det er jo det samme som, hvorfor ser folk en sådan gangster-mafia-film? Eller en... Det er fordi folk mangler spænding i vores eget liv, fordi vi har haft nogle kedelige leverpostejsliv. Så derfor er det spændende at følge med i retssager med mor og drama, eller rapper om at skyde og dræbe, whatever. Så det er sådan, det er det samme fix, føler jeg. Der er en grund til, at nyhedssites også bare det, at de bare gør alt for at få fat i det. Så hvorfor er vi interesseret i kendtes liv generelt? Også alle dem, der ikke er i hiphop-miljøet eller i bandemiljøet, ikke? Det er bare fordi, de lever et liv, vi ikke lever, det spændende. Ja, præcis. Strengt taget, så kunne vi jo... Så kunne man jo lade være med at give en fuck. Altså, ja, lige præcis. Og så vil tingene også falde til jord. Så det er egentlig lidt sjovt, at der også er så mange typer, du ved, der er så meget imod det. Du får rigtig meget kritik for at hate på dansk musik. Ja, præcis. Og hvorfor tror du får det? Jamen, det er fordi, jeg gør det. Jeg synes, det er så sygt, at der skal ikke mere til, at en, du ved, i Nordfælds, men en bleg hvid dansker laver en eller anden kommentar, at Casey skriver på en af de videoer. Altså, det synes jeg det har han gjort mange gange. Det synes jeg er så vildt. 3 eller 4 omgange, tror jeg. Det skal jeg slå fra det der. Det synes jeg er så vildt. Det synes jeg er virkelig småligt. Jeg er ked af det, Casey, hvis du ser med. Jeg er ked af det. Det er meget småligt. Men på en måde er det også meget... Altså, mange var sådan der, kæmpe L af ham og sådan noget, ikke? Men jeg synes også, det er meget fedt, fordi så kommer der noget af det engagement, vi mangler i Danmark. Nogle gange. Så jeg kan godt se, at folk synes, at det er petty og sådan nogle ting. Men det er mere det, han skriver. Det er jo ikke, at han skriver. Det synes jeg jo ikke er petty. Det er de ord, han vælger at bruge. Der er i hvert fald, jeg tror også, der er bare meget det der med musikanmeldere generelt, og bare sådan generelt medier i musik. At der er en vis, i hvert fald hvad jeg føler, når jeg har læst Soundvenue eller GAFFA eller sådan noget, du ved, der er en vis bias, det der med sådan, nu skal vi ikke brænde for mange brugere her, du ved, sådan, hellere sige noget, du ved, hellere sige noget, mange gode ting, og så lige sådan, men der var lige den her lille bitte, men ellers var det så godt. Og det er jo den nogle gange give en stjerne, og det er jo den frihed, man har, når man som mig ikke har haft noget at miste, når man bare er sig selv, og man ikke har noget job at miste, eller nogen ting. Så du kan bare talk straight. Jeg har bare kunne gå fuld amok, ikke? Altså, så bare sådan, bare køre så ærligt som overhovedet muligt. Men hvor sådan, hvad fanden var det, jeg tænkte på? Jeg kan ikke lige huske. Ja, men jeg kan godt se, hvad du mener, det der med, at også i det medie, du er på, det er dig, der har skabt det her forbund. Det er også TikTok, hvor du kan lægge det her ud. Du er ikke en redaktør et eller andet sted. Det er ikke nogen, der kan... Altså, det er jo ikke fordi, at... som sagt igen, det er jo ikke fordi, at det er Casey, han har nogle issues med, hvordan du anmelder hans Philip og ukendt kunstner. At sådan lige pludselig sådan, nu får du ikke lov til at møde ind til den der koncert, eller høre albummet lige pludselig. Nogle af de der fordele og frynsegoder, som nogle af de der... som jeg kunne forestille mig Soundvenue og GAFFA har, fordi at de har talt så positivt om folk i så lang tid. Faktisk ikke modsat, så oplever jeg jo det modsatte, at det der bliver belønnet for. Nu havde jeg et samarbejde med Live Nation, jeg lavede, ikke, hvor jeg fik lov til at promovere Lil Yachty's koncert, som desværre ikke blev til noget, men sådan, det var jo også en del af det, at de synes, det var fedt, at jeg sagde tingene, som det er, ligesom, og ligesom bare kommer sådan, uden rigtig og tænke så meget over, hvem jeg lige træder over tæerne eller sådan noget. Men hvordan har du fået lov til det? Musikanmelder er jo vel en beskyttet titel, tænker jeg. Det er så sjovt, det der, når folk er sådan der beskyttet. Det er sådan, folk de skriver i kommentaren, du er ikke en musikanmelder, hvor jeg bare svarer sådan der, bro, altså det er jo netop ikke en beskyttet titel, hvor det er sådan der, du ved, det er bare fordi man ikke gør det for et eller andet. Et eller andet kendt blad eller magasin eller hvad man skal kalde det, ikke? Sådan en site, så det sådan, det er jo stadig det man gør jo. Ja, har du oplevet hate på åben gade? Nej, det har jeg faktisk ikke. Altså men det er jo typisk folk er jo nogle pussies jo. Altså keyboard warriors forestiller mig på. Altså jeg oplever meget, altså når jeg er på fest, altså på Roskilde var det virkelig sygt, også på Musik i Lejet var det også virkelig sygt, hvor mange gange jeg blev genkendt, og folk ville have billeder og sådan noget. Så det sker rimelig ofte efterhånden. Ja, det er meget fedt. Efter vi havde filmet Oh My Days musikvideo, hvor du også var med, der var vi jo, der var der landskamp, og så tog vi hjem til os. Ja, præcis. Og der var vi også lige Netto hurtigt, og der var hvor der var 3 drenge, der lige stoppede. Det var bare bum, lige indgangen. Sæt en record straight. Må jeg få et billede? Ja. Det var instant. Jamen, det var instant. Det var med det samme. Jeg tror, det var lige efter, de havde fået billeder af autograf af mig, så var de direkte over på dig. De var helt skøre. Skal vi pippe det pop? Vi er tørstige. Vi skal have en slut, skal vi ikke det? Lad os se, hvad der er i dag. Ja. Lad os se, hvad det kan. Det er jo Miller og jeg, vi var lige forbi Netto, og vi besluttede os for at købe et rigtigt tilbud. Jeg ved ikke, om vi skal sige for meget om dem, inden vi er blevet sponsoreret. af dem, ja. Det bliver et virkelig kedeligt segment, hvis vi drikker ting, hvor vi ikke må sige noget om det. Vi skal gætte det. Se det på vores ansigtsudtryk. Se jeres statistik, bare alle hopper bare fra. Er du klar? Ned, okay. Jeg kan ikke med den her, den er fra.
Klar? 3, 2, 1. Men lækker lyd. Insane, baby. Og lad os se, hvad det her Prime... Dufter en hvid monster. Ja, det er faktisk bare en Adonis-drik, det her. Jeg synes, det duftede lidt af pis, faktisk. Eller de der bolcher, der er på ligger i pissoiret. Det smager sådan tykkegummi og ingefær. Ja. Jeg får sådan et vitaminpille-vibe. Ja, faktisk. Ja, straight up. Jordbær. Jo. Jeg kan også smage det til børn. Ja, lidt. Ja. Er du gal? Meget børnevenligt. Det er super dårligt. Er det godt det her, hvis vi gerne vil sponsorere os? Vi forholder os Passiv. neutrale. Indtil andet. Nede i den lokale daginstitution, der ser alle børnene får sådan en omgang, når de Jeg går lige kommet fra at snakke om, hvor fedt det er, William han bare taler frit fra posen. Han kan ikke over andre ting. Og så er vi sådan, men vi skal lige blive sponsoreret. Vi har jo ting at miste, drenge. Det var så Vi har en sjæl, vi skal sælge her. Det var så sødt, Ja, at vi var i Netto og handle, mig og Miller. Står der bare 2 drenge på, jeg ved ikke, 11-13 år. Og bare sådan der, det er den nye Prime. Jeg har hørt, der er max energi i. Max Jeg tror ikke, der må være mere energi i, end der Det er. var det, de går op i. Og jeg kan bare huske det selv. Men det er jo fordi, energidrik er jo stadiet før alkohol. Det er nemlig alkohol Ja. for børn. Det var jo det der med, Straight hvor up. kan jeg huske, vi var på sådan en lejerskole, hvad det hedder, på Bornholm, kan jeg huske, hvor også var sådan alle drengene, vi skal have X-ray, og jeg var aldrig, altså, jeg drikker aldrig energidrik, men så er det sådan, og det gør jeg heller ikke dengang, og jeg var bare sådan, what's the fuss about-agtigt, sådan, hvad foregår der? Jeg kan også huske det der med Red Bull. Det var sådan, den første gang, jeg fik lov til at få en Red Bull, eller sådan, der var et eller andet i det. Jeg tror, jeg var 12-13 eller sådan noget. Ja. Noget. Undskyld, jeg skal heller ikke. Det gør jeg ikke noget. Nej, men altså sådan der, min oplevelse, det var sådan der, du ved, da man kom ind i det, der var det sådan, okay, det er X-rays. Okay, en hustler, mand, skruelåg. Den kører bare. Nå, ja. Og så skridtet op til voksen energidrikken, homie. Hvad er det for en? En motherfucking Red Bull. det var Der Red Bull. bliver det legitimate. Bro, jeg kan huske, at Monster kommer banen, så var jeg sådan, det der, det er jo sådan amfetamin. Altså, det er jo sådan, det er drugs. Jeg kan huske, at jeg drak Monster, når vi sådan havde lagen og sådan noget, kan jeg huske. Det var sådan... Jeg var bange Jamen, for så skulle man også det. Kan I, Jeg følte, det var ulovligt. der var jo også kæmpe, altså du ved, med Monsters logo og alt muligt. Alt var sådan, Men det devil var ikke, worshipping! Monster og Red Bull var ikke ulovligt. Nå, ja, det var var jo gik i ja, folkeskole. straight up. Hvad siger du? Red Bull og Monster var ikke lovligt, da vi gik i folkeskole. For real? Fordi der var for meget Ja, der var- taurin eller hvad koffein i. Ja. Præcis. Og så ved jeg ikke, om de har sænket det, eller om loverne er blevet forhøjet. Nej, i de har Danmark. gjort det bare sådan, at i Europa har de været nødt til at sænke Ja, det. sådan Det er jo, lige det er jo præcis. EU-lov. Det var en det er jo- EU-ting generelt. Det er EU-lovgivning. Jeg tror også, der er en grund til, hvis I kigger på mange energidrikke, så størrelsesforholdene er vildt mærkelige. Sådan noget 485 milliliter. Og det tror jeg er noget at gøre med, at det er sådan noget, de må ikke være over det, hvis det indeholder så meget koffein. Så må det ikke være en halv. Så det er noget lov. Præcis. Hvad hedder det i de der pre-workouts, der er i sats? Ja. Ikke fordi jeg træner, men jeg har arbejdet der. Ja. Griner. Nej, fordi der var... Man solgte fucking mange af dem. Okay. Og der i den der lille bitte bottle der, som ikke engang, hvad der er tilsvarende et shot, du ved. Der er voldeligt i. Der står der, at du må ikke indtage det hele på én gang. Det er 2 portioner, fordi at du ved, vi får dobbelt op på max af, hvad der må være af indhold. Det er helt skørt. Ja, okay. Og så tyrer man bare lige sådan en der, og gud træner. Fuck det, jeg kører en til, mand. Hjertet hammer bare. Nå, men jeg har bare... men det er også det er derfor, jeg aldrig rigtig drukket energidrik, for når jeg har gjort det, så har jeg bare følt... Jeg har ikke haft det sådan særlig behageligt, så jeg bare sådan, nah, fuck det her. Det samme, hvis jeg er på festival, og folk kører sådan vodka Red Bull, eller nok en anden end Red Bull. Red Bull er rimelig dyrt, ikke? Men et eller andet energidrik, så... Præcis. Og så vodka, sådan bare, hvor jeg bare sådan, shit, man. En af mine venner, jeg huske, han sad bare sådan i sådan, apropos festivalstol, sad bare sådan der... Og han havde det så dårligt sådan en morgen. Han sad bare sådan... Altså, han følte, hans hjerte var ved at hoppe ud af brystet. Men det er jo også, altså, det er også absolut der, hvor udpumpningen sker allermest. Det er jo i de der, altså når man blander energidrik og alkohol. Ja, altså, Ja, det skal være det er- hella dangerous, dude. Det er hella dangerous. det er altså, jo, det er... Du det er for- der er bare masser af det drinks, der er det. Og det er bare, Ja, ja. og der er bare Det er alt så for meget af det fucked gode. up, Det er Når alt for meget af det gode. Altså. Jeg vil lige afkræfte. Man nødpumper ikke mere. Gør man ikke det? Nej, det gør man ikke længere. Simpelthen ikke? Nej, du kan godt komme på hospital, men så ligger du bare og sover den ud. Og det gider de ikke at tage hospitalseng. Du rører bare i sådan en tank, eller Ja, men så de er bare sådan der til hjem. Er der andet i vejen med dig, andet end du er alt for fuld? Nej. Okay. Jeg tror, man udpumpede, fordi folk var så fulde, at de kunne risikere at dø. Ja, det kunne give skade. Måske special case, men det bliver ikke gjort mere. Nej. Så er det mere, at de bare bliver overvåget, så de ikke falder i søvn. Jeg har også hørt special Hvis occasions, ja, men så skulle det være en helt sindssygt. Ja. Men for det meste, så tror jeg bare, at det er ligesom bare den der bro-løsning med 2 fingre i halsen. Det handler bare om at få det ud på den ene eller den anden måde. Og ikke? ved du hvad, fuldstændig. man kan komme så langt med de der 2 fingre. Det er helt vildt.
Det er det bedste trick. Ja, det er det bedste bare at gøre sådan straight up. Altså jeg kan huske, jeg var sådan kendt for, da jeg gik i gymnasiet, eller sådan mig og min ven, at det var altid mig, der tog mig og ham, fordi han blev alt for fuld, ikke? Så sådan, hvor der er også nogle, hvor jeg også bare, altså sådan, jeg blev ret god til at tage mig af fulde mennesker, fordi jeg altid skulle tage mig af ham. Altså sådan, jeg blev bare sådan, okay, man ved, hvad man skal gøre. Det kan man sige, det er det positive ved, at vi har den drukkultur, vi har i Danmark. Altså fra ret unge bliver vi egentlig ret gode til at håndtere nogle ret sådan kritiske situationer. Bro, det er en meget positiv måde at se det på, det kan jeg godt. Altså, jeg føler, man kan se det meget negativt, men jeg føler sådan, når der sker et eller andet shit, så mig og mine venner for eksempel, Ja, så er man... så er vi faktisk, altså, vi er hurtige til sådan der at være sådan der, okay, ja, vi gør lige sådan og sådan og sådan. Det er en del af, I hvert fald, når det er det er en druk. del af kulturen. Ja. Ja, der er ikke andet end ægte solidaritet, når du holder din venindes hår der, når hun er nødt til at knække hele den der vodka cranberry op, ikke? Ja, Der er ikke andet end solidaritet der, altså det er Den kun er altså også teamwork. god, en vodka cranberry. Det er også godt, den kan nemlig. altså noget, synes Og jeg. hun fik også for meget jo, tydeligvis, de var for gode jo, ikke? Ja, for god. Jeg har siddet på en perron på Hovedbanegården. På sådan en bænk, du ved, med en skraldespand bare ligget og knækket mig i den klokken, du ved, 3:30 om natten. Det går jo ikke. Ja, det var slemt, du ved, ikke? Altså sådan der, så slemt, som man havde lige haft en ekskæreste, de rørede 2 minutter inden, du ved, ikke? Sådan der, det var der, vi var, det var virkelig Altså bad. også på daværende tidspunkt ekskæreste. Det er ikke en, der nu er Nej, ekskæreste. det var også, der var det, vi havde det ikke godt den dag, vel? Men så lagde jeg bare mærke til, du ved, fordi jeg sidder bare der og knækker mig, har det rigtig dårligt, prøver bare at være i min egen verden. Ja. Og folk kom sådan, så var der en, der kom hen med nogle napkins, og var sådan der, hey, vil du ikke lige? Nogen kom hen, hey, jeg har lige 3 nuggets her, bare sådan, du kan få lidt i maven, du ved. Folk var bare super søde. Måske det også, når man er et kendt ansigt, så er det også svært, fordi der er noget popstar-effekt over det. Du skal vente til det der, William. Shut your ass up. De her. Den falske have præsenterer næste generations største hits. Black eller Wack, baby! Det er her med tid til Black eller Wack, hvor at, vi viser en demo og snakker lidt om de forskellige demoer, vi viser. Det er jo første gang, at vi har en gæst med, som ikke er musiker, og det var det, jeg ville spørge dig om tidligere. Er du egentlig musiker? Nej, jeg har ikke lavet noget musik. Du har spillet nogle instrumenter? Nej, jeg har lige ikke spillet noget. Du kommer så meget til at høre nogen, der siger sådan, hvis du ikke er musiker, så må du ikke. Det har du sikkert hørt 1000 gange, har du ikke det? Jo, generelt. Hvad ved du om det? Eller laver Men var det ikke også det hele Casey-beefen gik ud på? Sådan der? Altså, Ja, så det var, okay, du må ikke snakke om film, skal vi lige tage den nu? Okay, lad os tage den hurtigt. lad os få den nu. Først, jeg havde anmeldt Ukendt Kunstners nye album der til top. Jeg kan rigtig godt lide Ukendt Kunstner, fordi da jeg gik i gym, var det ligesom bare der, de var allerstørst. Fra 2013 til 2016, ikke? Den anden side er altså også godt. Det Ukendt Kunstner er mega godt, men det nye album synes jeg bare var dårligt. Ja. Så jeg lavede en anmeldelse, og den gik viralt, og så kommenterede ham rapperen, der hedder Mads på min video, som jeg også har beefet lidt med, sådan lidt bare fordi han synes, jeg har nogle dårlige holdninger til musik, men det er der så mange andre, der har, så fair nok. Så skrev han skrev et eller andet, du er helt væk, og så skrev Casey under hans kommentar, jeg vil godt se ham lave et album, der var bedre. Og der skrev jeg så bare sådan der, jeg burde jo bare som Chanel Biggs, apropos som vi snakkede om før, sagde til mig, du skulle bare sagt sådan der, jeg anmelder, jeg skal ikke lave, altså jeg laver ikke musik, altså det sådan, men jeg svarede bare, jeg lavede bare en video og var sådan der, jamen så laver jeg sgu et album, der er ret mange producer, der skrev til mig, det var ret griner, sådan ret sådan, også en kendte producer, der skrev til mig, det var ret grineren. Men det er også det der med, det er også lidt det er lidt et æd i den der situation, fordi det er jo netop, altså det budget, de har haft til det album, og alle de, altså det promo, de fik, og alt muligt og sådan noget, så altså allerede der kan jeg sige sådan, jeg gad godt at se dig prøve at lave et bedre album, eller sådan noget, hvor sådan et, nej, jeg har haft alle mulighederne. Jeg tror faktisk bare, han skrev, jeg gad godt høre hans album, så det er ikke sådan der bedre. Men sådan der, hvis du ikke må få lov til at sige det uden at lave musik, altså, hvad så med alle de selvsamme mennesker, der sidder hjemme og sofatrænerne og landsholdet spiller og siger, Andreas Cornelius eller whoever burde ikke spille, fordi at det og dat. Det er en så god pointe, det der. For der må der fandme også mange. Kan du selv gå ind og spille, en striker-position bedre om mig? Ja, det er sådan, så er der fandme ikke mange, der kan. Nej, så må du ikke sige noget. Jeg er godt med på, at det giver dig noget mere anciennitet, og det gør dig lidt mere respekt omkring det, du siger. For eksempel, når Niklas Bentner på hans podcast, altså sidder med Peter Faltoft, det er sådan, når Bentner han siger noget omkring angriber eller et eller andet fodbold generelt, så er det sådan, okay, fair nok. Ja. Altså, det er sådan, det giver god mening, ikke? Men sådan, man skal jo kunne få lov til at sige de her ting ellers. Men det næste, der skete med Casey, var så, at jeg så hans koncert på Roskilde. Ja. Og det synes jeg egentlig var fint. Det var egentlig en fin nok koncert. Der var bare nogle ting, som jeg synes, der var kikset. Hele hans og det gør bare meget for mig, fordi jeg føler, det er sådan det helhedsting. Altså sådan, jeg tror, det var A$AP Rocky sagde det engang, hvor han er sådan der, your clothes gotta match your music, your bitch gotta match your music, og sådan, du ved, alt, hele din æstetik skal matche,
Og der synes jeg bare, det var helt off, det han havde. Det han setup, det der Cam Casey, det så whack ud. Så det gjorde bare meget for mig, og så meget det der med, jeg synes, han var meget sådan rundt. Hvad så Roskilde, eller skal vi danse Roskilde, og sådan noget. Det synes jeg bare var lidt whack. Og så gjorde jeg det også. Det er den eneste video, jeg har lavet, hvor jeg skruede op for det med vilje. Ja, fordi altså, der var en god grund til det. Der var jeg sådan der, okay, koncerten var faktisk ret fin, og jeg hyggede mig egentlig ret meget, men lad os lige hælde noget, hvad det hedder, benzin på det her bål. Men ellers har jeg aldrig gjort det. Det vil jeg gerne indrømme, fordi det er den ene video, hvor jeg skruede op for det, hvor jeg måske gjorde det mere end til, hvad det var. Men de andre, så anmeldte jeg så hans album, og der var jeg bare huløs ærlig. Det var simpelthen bare, synes jeg bare simpelthen var rigtig dårligt, ikke? Ja. Og så havde jeg bare den der gode punchline til at starte med en god indgangsvinkel, det der med, at for at fejre sin fødselsdag, han har udgivet det album for at fejre sin fødselsdag, men det fandme ikke nogen måde at fejre sin fødselsdag på, ikke? Sådan du ved. Og der gav jeg den anmeldelse der, og så skrev han så, jeg tror gerne ved Anthony Fantano vil have sit look og identitet tilbage. Og så svarede jeg det der med, du er bare sur, fordi jeg er den eneste musikanmelder, der ikke er på din pick, ikke? Ja. Og så tror jeg, der var måske så kom den der kommentar, musikanmelder er skørt, skrev han. Og så svarede på den, og så var det ligesom over. Men på det tidspunkt havde jeg måske fået sådan 300-400.000 views samlet set på de 3 videoer, ikke? Ja. Så det er sådan... Det var rimelig... Altså, apropos at lave... Altså, fordi de samme views, det ville jeg skulle have fået på at lave sådan nogle mega dybdegående, eller forholdsvis dybdegående videoer med YNW Melly. Der skulle være meget mere arbejde bag det. Jeg var glad for, at han kommenterede, for jeg var sådan, damn, this is easy. Sådan, jeg var sådan, you made it. Nej, ikke på den måde, for jeg havde fået mange views inden da, så det følte jeg egentlig ikke, men mere det der med, at det var bare sådan dejligt at lige kunne lave nogle videoer, og fik mange views, uden at der var så meget arbejde i det. Jeg kender det godt med sådan helt små, der er bare sådan, du ved, nogen der er ingen, der kender, som bare skriver en eller anden hate på en af mine TikToks, der er sådan... Du giver mig bare super meget mere materiale til at bruge i andre TikToks. Ja. Hvad hedder det? Altså på trods af, at jeg nok ikke er enig i alle dine holdninger og det ene eller andet, så synes jeg, at der skal være plads til, at en som dig godt må komme ud og være... Yeah. Og det synes jeg, det ved jeg ikke, det har jeg lidt underligt med, at det ikke er... Så længe at det ikke bliver lavet om mig, så er jeg sgu fint nok med, at der er nogen, der laver noget, ikke? Men jeg er det meget sådan, jeg synes i Danmark har vi sådan lidt underlig tendens til, også hvis du ser på den måde, der bliver dækket sådan fodbold på. I England, så har de meget det der med, at det er meget tydeligt, at så har de nogen fra Manchester United, nogen fra Liverpool, altså gamle spillere, som er eksperter. Ja. Og det der med, at de er tydeligt i de her ringhjørne. Partiske, men i Danmark har vi stadig det der med, det skal være objektivt og det ene eller andet. Jeg synes, det er meget fedt, ligesom jeg gør med musik. Jeg er helt tydelig omkring, hvilke rapper jeg godt kan lide, og hvilke rapper jeg ikke kan lide. Det synes jeg er meget federe, end at... Fordi der findes ikke den der objektive dækning af det. Det er der ikke nogen, der... Altså, alle har noget... Så lad os lade være med at lade som om, at der er ham her, der sidder og anmelder det her... Så lad os lade være med at lade som om ham, der sidder og anmelder det her album fra en eller anden rapper, der måske laver trap. Det kan være Future eller et eller andet Young Thug. Ikke i virkeligheden er Kendrick-fan. Og så, altså sådan... Kan du følge, hvad jeg mener? Så hellere bare sige det direkte. I stedet for at være sådan, at det skal sådan være lidt halvskjult eller sådan. Ja, enig. Skal vi lige... Kanonen, Skal vi have den igen, eller hvad? Vi får den igen. Den falske have præsenterer næste generations største hits. Black eller Wack, baby! Den er så god, man godt kan få den 2 gange. Vi vil lade være op til jer om de her hits, de er Black eller Wack. Det er jo lidt... Det er jo lidt sygt at skulle vise halvfærdige demoer, når der er en musikanmelder med. Bro, han hader dansk musik. Du kan lige så godt bare... Det er sådan, hey, det nummer, jeg har valgt, der har jeg faktisk... Jeg har valgt det til dig. Ja. Det er sådan det, jeg har i min mappe, som jeg tror, du vil kunne forstå mest. Men jeg har jo set dine ting, og hvad du laver, og jeg kan jo godt lave den musik, men det er ikke det, jeg viser dig i dag. Nej, men det er også fint. Ja, fordi jeg tænker, det er heller ikke, fordi jeg tror, du nødvendigvis skal lide det her bedre. Jeg tror bare, du kan forstå det bedre. Ja, okay. Men, og tak. Men jeg kan jo meget godt lide noget af den stil, du laver i. Ja, det kan jeg godt lide. Kom og se mig spille den 27. Det vil jeg gerne. Let's go! Og lave en anmeldelse. Ja, skal vi lige beef først? Skal vi lige skrive sådan lidt frem tilbage? Vi beefer lige først, og så laver du en anmeldelse af koncerten, ikke? Det hvor starter vi henne? Ja. Jamen, jeg tror faktisk... min demo vil passe meget godt. Okay, det er sådan en slow burner. Nej, det er ikke det, man kalder det. Det er i hvert fald meget, meget chill track. Det skulle umiddelbart af planen, og det her skulle være lidt et title track. Eller sådan et intro track til et future album og sådan noget. Den hedder Samsø. Og i den samme gode
old school stil, og sample-stil, som jeg har vist. Det er umixet boom bap, er det vi er ude på? Umixet boom bap. Let's go, bro. Det er det bedste. Det er råt, det er bedste, hip-hop, man. Det er fucking ægte hip-hop, ikke? Bars. Shots fired. Lad os høre det. Dejligt stød. Vi skal have Miller, vi skal have en knap. Med shots, der kører. Drømmer om Samsø. Kaki, koksik, pompøs. Lille bitte villa med min egen tøs. Ikke nogen planer, vi kan aflyse. Barnet testamentet, ingen afløs. Fuck et tusind tegn, skal savsøs. Skud ud til fattigere til Alsø. Festen bare ved indtil daggry. Hey, drømmer om Valletta. Cruiser rundt i en Vespa. Lille smule mønt, lidt velstand. Slik en masse sol, god tilstand. Chill som en chill om noget Nepal. Gennembrust te med en V-hals. Mærker min krop, ikke spedalsk. Alt, ja, det stemmer, kan ikke spille fast. Drømmer om Samsø. Valletta. Det lyder faktisk meget fedt, synes jeg. Drømmer om Samsø. Valletta. Drømmer om lidt ro. Skøn nattur med en fugl over hovedet. Så skruer vi ned her. Bom, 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 bom. Dope, homie. Er det den kvindelige vokalist? Er det en, du har haft ind? Vokalister. Da. Okay. Ja. Jeg havde min kæreste Josefine og 2 af vores rigtig gode veninder, Cecilia og Nana, ind. Og lagt noget kor på en masse af tingene og sådan noget, du ved. Der er et eller andet, der sker lige pludselig, når man får nogle kvindevokaler ind over og sådan noget. Sådan, det er som om, at nummeret bare bliver endnu større. Og det er ret simpelt. Altså, det er jo bare... Bum, de tager bare leaden. Det er jo ikke fordi, at jeg får dem til at harmonisere alt muligt crazy shit. Men det gør så meget, du ved. Altså sådan for mig, ikke? Det er ikke så meget din rap, der sådan er stjernen her. Det er beat eller guitar. Det er guitaren spillet i bag. Og så er det kor. Det synes jeg, det er det, der er fedt. Ja. Jeg kan godt lide den der vinyl record vibe, man får. Jeg synes virkelig, det er noget rustikt, og det er en god stemning, man får. Ja. Jeg vil gerne købe mig ind på det her univers. Ja, men klart. Det er sådan nogle sange der, hvor jeg nogle gange vil ønske, så sidder jeg bare og tænker, bare lad hvad det hedder, bare lad beatet, eller hvad? Bare lad beatet køre. Ja, bare lad beatet køre. Det kunne jeg bare sidde og lytte til sådan der. Ja, facts. Men altså, det giver mig en god idé. Jeg laver bare et instrumental album bagefter, jo, kan man sige. Altså, jeg synes, det kunne være fedt med noget sang ind over det der. Vi skal sagtens synge. Så det synes jeg ville være fedt, fordi sådan, det føler jeg, det ville give meget sådan god mening. Ellers skal du lave en ny Spotify-profil, der hedder Bisk Boogie Beats, hvor du bare lægger alle dine instrumentaler op. Ja. Men apropos, du burde lave sådan en helt album, hvor det bare er sådan den der vibe med koret og alt det der shit på, og så sådan, du ved, sådan meget bare, mellow, meget... Ja, eller sådan, ja. Det kan også blive dark, altså det kan det blive med det der beat, det kan det blive alt mulidt, føler jeg. Ja. Men Jeg har nogle meget specifikke tanker omkring det, faktisk. Ja. Jeg synes, det er super fedt. Jeg synes, det er rigtigt, hvad I siger. Jeg synes, det er mega fed sådan vibe. Jeg synes, teksten er rigtig god, fordi jeg er med. Jeg sidder i den her Vespa, du ved, jeg får den der aftensol i hovedet, mens jeg kører ned af sådan landevej. Ja, præcis. Men jeg synes, at din levering lyder sådan, som om du er en lille smule sur. Eller i hvert fald, det er sådan, jeg mangler en lethed fra leveringen, for jeg får en lethed fra et andet. Helt klart. Ja, det kan jeg måske godt følge Miller i. Det skulle være det eneste rigtige kritikpunkt, jeg har. En læskende levering. Ja, at den bliver sådan... Det er sådan lidt... Ja, det er også meget... Jeg vil mere drømmende. Altså, jeg er helt klart enig i, at leveringen skal være bedre. Ja, men jeg er helt klart enig i, at leveringen skal være bedre. Men det mener jeg måske mere sådan i virkeligheden tonefaldet. Eller sådan noget. Ja, måske. Ja, Kom derop. Det kunne måske være sejr. For mig. Helt klart. Og så... Men det er super fedt, dude. Mit eneste andet kritikpunkt. Det er, at der ikke er nogen Glenn-feature. Jeg har 2 punkter. Nej, det er, og det har jeg sagt før. Det eneste, jeg har, det er, udover det Miller han lige har sagt. Udover, jeg er en ren papegøje, jeg sidder bare og siger det samme som... Ja. Det er, jeg sagde, at du skulle sige på en Vespa, og ikke i en Vespa. Ja, men jeg kommer også til at tænke på, at der kom til lige en... Fuck. Ja. Nej. Det er faktisk kommer til at have det her. Straight up embarrassing. Ja, men det er jo præcis. sådan nogle ting, man fucker op. Altså hver gang jeg laver en video eller noget, så der er altid et eller andet, der ikke lige er som... Men nogle gange, så er det... For mig har det været det, der sådan nogle gange faktisk... Jeg har i lang tid gjort bevidst, hvis jeg laver en fejl, lad det blive, hvis jeg udtaler noget forkert. Fordi så ved jeg, at der kommer en masse kommentarer på, at jeg udtaler der er noget folk, der gør det med vilje faktisk, fordi at de ved, at der kommer sådan, en masse... Ligesom når for eksempel, hvad er det, Lil Yachty, der sagde et eller andet, noget med singing on et eller andet, eller
hvor det er noget, man... Eller playing on et eller andet. Spiller på noget, som rent faktisk er noget, man puster i. Nej, she blow my dick like a cello. Nå, ja. Det er det, han sagde. Ja, on cello. She blow my dick like a cello. Ja, præcis. Ja, det er den, ja. Jeg synes, vi hopper til midt. Ja. Inden vi gør det. Det er 1 minut og 10 sekunder inden. Det er det. Det her, det er fra en... jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle hive frem. Så det blev bare et vers fra en session, hvor vi lavede en cypher. Ja. En cypher. Cypher. En cypher. Hvor det var med nogle drenge. Source Records. Drengene. Ja. Jeg tror, det var Maxwell, der producerede. Du var der også. Ja, jo. Fuck, var der ellers? Casey. Okay, jeg skulle bare Og deres homie der. Og deres homie der. Bare fra Rønne, jo, og... jeg ved det ikke. Jeg synes sgu, det var ret dope. Let's go. Jeg kan ikke huske det her, så det glæder mig til at høre. Ja, det kommer du også til. 4 minutter, ja, det var 100 en cypher. Jeg har skruet op. Ja, jamen, bare jeg starter lige ned, for det der er ikke meget hiphop i det, der 4 minutter. minutter. Starten. Har du ikke lige skruet helt op? Holder min ass, holder med mig, beskytter min cash. Især de varme, og du vil de gerne hænge. Land på det beat på sin ting. Land i en sauce, der skal simre. Du vil have en finger med i spillet, men har ikke vasket fingre. De siger tak for i år. Kommer med en kvinde, men har tre, når jeg går. Lille bitte ting, hun kan lide, hvad hun får. Tror jeg bliver hængende og bliver skuffet. Nå, baby. Glæd de fucking flotte. Og når hende snæld, og så videre til shorty. Visker ind i øret. Only evig kærlighed, selvom folk ikke forstår det. Ja, selvom folk ikke forstår det. Jeg gør det ordentligt. Ja. Sikker på, at de ikke forstår det. Så vi varme, og de synes, vi er interessante. Ja, det var sgu meget grineren. Må jeg lige starte med at høre, var du beruset? Jeg var i hvert fald på Rose den dag. Det var under... Jeg tror, der var en, der kom med sådan en Jack Danielson full glass barrel ting. Fordi det er... Okay, lad mig kaste ud med det samme. Ja. Melodierne er så fede, dude. Ja. Og din levering er så up. sej. Du lyder bare lidt utight. Og det tror jeg er på grund af, at Ja, du har været lidt det har stiv. det nok Det været. ligner ikke, jeg er utight. Men det er super fedt, dude. Jeg kan super godt lide viben og din levering. Kører vi sandwich nu? Nej, jeg mener det sgu. Ja, bro, jeg lapper det i mig. Ja, især starten. Det er så sej, bro. Og så kører jeg, fordi det var jo nogle fyre fra det der Source Records. Så tænkte jeg, hvad fanden er det, jeg siger? Jeg kan godt lide det der med, at sovsen skal simre. De ser, at vi varmer, nu vil de gerne hænge. Ja. Glenn på det beat. Glenn i en sauce, der skal simre. Du vil have en finger med i spillet, men har ikke vasket fingre. Ja, det er godt, bro. Jamen, du har bare Det er meget fedt. Det er meget fedt. Jeg synes, beatet er ret fedt. Det minder om sådan noget, er det sådan noget... Hvad minder det om? Sådan noget Lil Baby? Eller hvad er det? Eller sådan mustard Maxwell, beat? der Eller? Jo, Ja, jeg så får ikke lidt rigtig nogen, sådan, vi jeg får lidt mere ses sådan en ofte. nuller, sådan klub, Nå, ja, det er måske mere sådan noget, ja. Du ved, jeg er ikke lige så meget den der Atlanta-ting, men det er meget sådan, der er en klub-ting, South-klub-ting, synes jeg. Ja, det er Okay. måske... Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er, jeg mener, det er. synes jeg også, det er. Jeg var faktisk, hvor jeg var lige med det her, var, at jeg synes, verset og toplinen er fed. Jeg tror faktisk nu, når jeg har hørt beatet igen, og sådan, det er jo ikke, fordi beatet er dårligt, men jeg tror, at den der topline kunne passe rigtig godt et andet sted, tror jeg også. Ja. Sådan, jeg ønsker faktisk at høre et andet beat, tror jeg faktisk. Jeg genbruger Et ikke midterbeat? bars, så vi kommer til at mute verset. Hvad for noget? Af princip, jeg genbruger ikke bars. Så når de her bars kommer ud på et andet track, Så er det muted. Men de ligger på tracket, de er bare muted. nu er jeg forvirret. Vi gør det bare. Det er en sneaky måde at få procenter alle steder. Jeg har et vers på det nummer, det er bare muted. Ja, præcis. Du kan bare køre det. It's hard on mute. Ja. Nej, men Ej, det er altså sådan, dope. jeg synes, Glenn, dine ting er sådan, jeg er nok ikke den rigtige til at anmelde det i virkeligheden, for jeg synes ikke, det er ikke lige mig. Nej. Altså mange af den stil der og sådan noget. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at se dig på at gøre noget andet. Jeg har ikke hørt så mange af dine numre, men de jeg har hørt er meget den stil der. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at se dig sådan, lave noget andet, føler jeg, eller sådan måske prøve at dykke ned i et eller andet, eller bare prøve noget helt anderledes. Ja. Sådan fucking et eller andet, det vil jeg ikke, et fucking Jersey Club beat, eller et eller andet sådan det var det, jeg foreslog. et eller andet sådan grineren med anderledes, Maxi. eller et eller andet sådan, du ved. Gong. Er det det? Ja. Jeg ved ikke så meget om de der Ja, men det er det. Og så kører det bare. Ja, der er også, Twani sagde også sådan der, hey, du skal have et Jersey Club beat på din fucking... Okay, så det er ting lige nu om bare. Ja, Det er en kæmpe ting. Okay, det er en kæmpe. bro. Så snart lige siden, da Uzi gjorde det med Just Wanna Rock. Just Wanna Rock, så blev det en Jeg ved, trend. at Artie Lammen har gjort det Ja, på ja. deres nummer, ikke? Præcis. Ja. Og det gjorde de på den nye album der. Uzi Inspireret af Uzi. han har også lavet andre sådan der Jersey Club sange, som så er bare sådan blevet leaget og sådan noget, som er fucking fede. Ja. Men det er sådan, jeg ved ikke, det er det største fumble nogensinde, han har ikke lavet bare et fuldt Jersey Club album. Ja. Er Pink Men er det Tape ikke, ikke blev bare det? Nu spørger ærligt jeg måske helt blååret naiv, fordi jeg ikke er så meget inde i hiphop, men er det ikke lidt kedeligt, hvis alle beats, der bare har gong, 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 gong?
Altså, er det det, der definerer den genre? For så er det jo også det ikke kun. Det er nærmest, altså, jo, man kan godt kalde det en genre, men det er ikke sådan, du ved, så stort er det heller ikke. Altså, for eksempel i Bronx Drill, der har, hvad det hedder, det er nogen, jeg tror, det er dem, der hedder Sweepers, eller også dem, der hedder Drillies, som er en gruppering af The Bronx. De har lavet det. De har lavet sådan noget, så det er Dark Jersey Club. Så forestil dig Jersey Club beatet, men så melodierne er mørke som i drill. Ja. Og det var faktisk det var et nyt spin på det. Men så sådan udvikle det-agtigt. Ja, det kan godt være. Jeg så godt, at jeg ikke lige styr på det, men sådan du ved. Jeg vil i hvert fald ikke kalde Jersey et Jersey Club beat. Altså det er ikke på det punkt som en undergenre som trap eller cloud rap eller sådan noget. Det er slet ikke på den måde. Det er mere en det er en underkategori, altså mere en sound. En undergenre. Det er mere en sound og mere en vibe, som man du ved. Det der med lidt ligesom at... Men handler det ikke bare om, hvordan kicket går? Er det ikke det, der er det vigtigste? Jo, og hvis der også noget med sample, og kan man sige også, hvor... Der er mange ting, ikke? Ja, hvor trækker du fra, ikke? For eksempel, præcis, nu sagde du jo Jersey, det er jo så Jersey Club, så det er sådan lidt, okay, hvor trækker du dine inspirationer og dine, kan man sige, samples og sådan fra, ikke? Det er klart fra Miami. Ligesom, for eksempel ligesom bounce-musik, det trækker du jo for... Miami Vice? For New Jersey og sådan noget, ikke? Nej, undskyld. Altså, Chanel Biggs lavede, hvad det nu det hedder, jeg tror, det er den, der hedder Noget Andet med Oliver. Den har Chanel Biggs produceret, det er Jersey Club. Okay. Og det jeg skal tjekke det ud. Skal du ikke jeg tror, det er Noget Andet, ja. Men ja, lige nu, jo, det bliver lidt kedeligt, når det, for at svare på spørgsmålet, når det bliver en så obvious trend, som folk bare hopper på. Jo, men altså, et helt album, det er jo ikke, jeg tror, at det er sådan en definition af kedeligt. Jeg tror, Uzi kunne godt have gjort det bare som sådan en lille projekt, hvor måske har været 8-10 sange på. Det er ikke, nej, det er ikke den samme længde som Pink Tape. Der skulle der helt klart noget ske. Det skulle bare være sådan et lille projekt, men han kunne have gjort det for ham, der ligesom har haft den største sang inden for Jersey Club, og gjort det sådan mainstream, ikke? Men for eksempel sådan, det bliver sådan lidt kedeligt, når for eksempel Nicki Minaj smider en på sit album, hvor et Uzi så er feature på, som er sådan, hvor de bare prøver at lave endnu en sådan en viral TikTok-sang, ikke? Hvor det, det er bare sådan lidt for obvious-agtigt. Ja, straight on. Fedt, man. Okay, så vi skal have noget Glenn på noget, hvad var det, kaldet Jersey Club? Ja, mere Jersey Club. Det lader griner. Det gør vi. Det lader fedt. Fedt, man. Nå, så kommer vi til rosinen i pølsen. Ja, for jeg tænkte jo som sagt, jeg vil finde noget, der var sådan lidt... det her det er nok noget, der er lidt ud af min comfort zone. Hvad så? Du skal bare være klar på Miller-tracket. Ja. Det er produceret af min gode kammerat Jonas Hall, så det er for en ganske noget, jeg ikke selv har produceret. Jonas Hall? Ja, han har produceret meget for Foley og sådan noget. Yes, han er i hvert fald, jeg tror ikke, han producerer for Foley, men jeg tror, han er på hans label. Babyface Mo, det er hans gud. Babyface Mo, han producerer for... Må det ikke også have produceret... Altså, må det ikke også... Jo, altså, der er sikkert bare ikke kommet ud noget af det. Det er meget spændende. Men vi må få ham ind på et tidspunkt. Vi prøver at lave en blanding, fordi han laver nemlig meget sådan noget trap. Og det gør jeg jo ikke, men så prøvede vi ligesom at finde et møde. Ja, okay. Så jeg synes, vi skal høre, der er et omkød, det starter med, vist, og så er der et vers. Og så skal vi bare stoppe den efter vers. Bum. Jeg elsker en god guitar. Du er så cool, ja, baby, og jeg handler kun i minut, to det før jeg faldt flat for dig. Kigger væk, mens jeg kigger på dig. Jeg er en fugl for dig, baby, en fugl for dig. Du er så cool, babe, og jeg er ingenting. Og mine Converse kostede mig min sidste penge. Jeg lever usund, jeg tager på Burger King. Når du skal have mad, er det altid Michelin. Kan du ikke se? Det kunne være så meget mere. Ligger i ski, tør med Netflix for at se. En Stadia TV, behøver ikke at være fair. Jeg ender alene for, ved du for. Okay, lad os lige, jeg vil gerne have lidt mere af det. Der er også et postskål. Ja, så lad os lige bare lige den kører. Det kører der værst, det er godt. Altså, jeg kan godt lide det. Apropos Uzi, han har lavet det, hvad skal man sige, sådan lidt remake af All of the Lights. Altså med Kanye, ikke? Hvor han har præcis den der guitar, den der guitar, der kommer ind. Ja. Der kommer ind lige sådan, jeg ved ikke, hvad man kalder den, men den kører ikke konstant, men den kommer lige sådan. Ja, sådan staccato. Ja, præcis, ikke? Og det synes jeg er virkelig fedt. Altså, det er jo sådan noget, jeg godt kan lide. Altså, jeg får også lidt sådan MGK, altså Machine Gun Kelly-vibe på hans
Er det stadig hans nyeste album? Det tror jeg. Ja, han er stadig på den ting. Han er stadig på den præcis. Den der sådan punk-rock-ting. Så jeg synes jo, det er fedt. Altså, jeg er jo vokset op med rock, jo. Ja. Og det er også lidt derfor, jeg kan lide nogle gange det, jeg godt kan lide, og ikke er så meget til old school, fordi det godt kan være lidt for lavt tempo til mig. Ja. Men jeg kan elske, når der kommer en guitar på, sådan der, fordi det er, sådan, det er jo det, jeg er vokset op med. Ja. Altså, ikke? Så jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt, sådan noget der. Helt konkret, når jeg har hørt det, jeg har også hørt det før, og så videre, at det er jo sjovt, det der med at blande tydeligvis de forskellige vibes, jo, ikke? Med Jonas og den meget mere, kan man sige, hiphoppet og urbane og trappet, kan man sige, produktion. Og så den der pop-punk, sådan kant og sådan noget. Som sagtens kan blive rigtig fedt, det er jo lykkedes før og sådan noget. Jeg synes, det måske mangler en lille smule krop. Det er lidt et bar-track på en eller anden måde. Det er sådan lidt, det er sådan, man kan sådan, det er som om, at jeg kan se bare Dawn med sådan, her tracksene, agtigt, ikke? Især i trommerne og sådan noget, det er sådan, fordi, for jeg kan jo virkelig høre idéerne, de er jo knivskarpe. Der er jo ingen tvivl om, at I to, I har et øre for, hvad der kommer til at sidde i mine ører. Men ja, det er det, vi tænker på, Bisk. Det var, hvad vil Bisk kunne lide? Ja. Det er indpakning, ikke? Ja. Det er indpakningen, jeg forstår. Jeg er for det første så er jeg glad for, at folk også får lov til at se den her side af dig. Jeg synes, det er en charmerende side. Ja. Og jeg synes godt, at man kunne gå til teksten igen, og lige genbesøge første vers der, i hvert fald. Nu var det også lige det, vi hørte. Du kan ikke lide Burger King? Hvad siger du? Du kan ikke lide Burger King? Jeg kan godt lide Burger King. Hvornår siger du det? Jeg lever så udsundt, jeg går på Burger King. Og når du skal have mad, er det altid Michelin. Ja. Grineren. Det er meget sådan Johnny Deluxe-agtigt. Fuldstændig. Men det er så... du det har jeg egentlig ikke. Jeg har ikke så meget mod... Du ved, at det må godt... Jeg kan godt lide den måde, du skriver på. At det er også meget... Det behøver ikke at være så voldeligt seriøst hver gang. Nej. Men jeg ved ikke, om jeg er helt enig med jeg synes også, der er noget charme ved, at det bare er en meget simpel ting, du er på, hvor det bare er din vokal, der fylder rigtig meget. Ja. Specielt når den også bliver så fin i hooket. Ja. Det kan jeg virkelig godt lide, at du er lidt oppe i en falsetterleje. Ja. Men jeg kan også godt se, hvis man så tager i betragtning med noget, du har vist nu her med... vi når, hvad vi når, og den her, hvor det bare bliver nogle rigtig store tracks. Man kunne sagtens gøre det større og mere. Jeg ved ikke, om det var det, du mente? Det jeg mente helt konkret, det var for eksempel, at jeg mangler den der kant, og den der energi, der er i meget andet milder og sådan noget, du ved. Den mærker jeg ikke lige så meget i sådan et her track. Du ved, der føler jeg nemlig, at produktionen heller ikke sådan, du ved, produktionen ikke understøtter den her energi, og den her ungdomlige, du ved, sådan... fordi du er også sådan, du giver lige noget twang, og du giver lige noget kan man sige, noget power i leveringen og sådan noget. Men selve beatet er jo meget mere bubblegummy, du er sådan cloudy, du og meget lukket af. Ja, og bare sådan, du ved, vi flyder lidt her, ikke? Du ved, hvor at det jeg ser milder, og det jeg mærker rigtig meget milder, det er den der, du ved, sådan, stå der og hoppe på scenen med bare fucking knald på, ikke? Men det er det, jeg ser meget. Jeg tror måske også, det er det, jeg synes, der er charme, at det ikke er sådan, fordi at det er til en forveksling. Jeg kan godt lide, at der også er plads til noget, hvor der bare sådan, hey, det behøver ikke at være så voldsomt. Right. Ikke klart. Men der føler plads til det. Der føler jeg, hvis det bliver lavet sendt, hvis den bliver spillet live, så føler jeg, at det der voldsomt gør sagtens at komme ind i det. Ja, det kan man sige. 100%, det vil blive spillet med instrumenter live. Ja, præcis. Ja, helt klart. Helt klart. Med hele mit band der, ikke? Der skal jo også være plads til, at vi ikke er enige alle sammen. Ja, præcis. Så får jeg bare mine 16, og så må du... Hvordan får du din 16? Det er faktisk, der er ingen af jer, der har 16 den her. Det. Der er ikke nogen, der er over den her. Jonathan har 16. Nå, har Jonathan 16? Han skrev hooket med mig, du. Hey! Vi har jo en session, hvor vi måske laver, så jeg kan få nogle 50%. Du skal lige kaste nogle... Skal du lige ind over den her? Ja. Du skal bare lige sige, jeg synes bare, du skal køre videre på den her. Ja, 30. Ja. Bro, det er sådan rigtig branche-slangen-ting. Ja, ufattelig. Ændre lige det ord. Ja, ufattelig, mand. Ligesom sangskriver, der sidder til session og bare ligger i sofaen, og så lige pludselig, han får 12%. Ja, ingen nævnt, ingen glemt. Ingen nævnt, ingen glemt. Jeg siger det bare. Vandmand? Hvis jeg lige hopper derover. Det er ikke ham, bare lige så... Altså Rune, eller Ja, Rune. Han fortalte, at han var i studiet. Det var da han var signet på underlæben for Sony, der Banger Records. Og så sad de inde i et eller andet Sony-studie, ham, Pellegrini. Og så var der også en sangskriver, som bare, du ved, han fandt vitterligt på 3 år, eller et eller andet. Ja. Men det var 3 meget vigtige år, du ved. Ja. Så han endte med at gå fra studiet med 40%. Yes. Men hør, det er også det der med, når man er upcoming, og når man er sådan, når man ikke er etableret på den måde, så kan man altså bare blive flænset. Men det kommer an på, jeg synes det er, med hensyn til procent og sådan noget, så synes jeg, det er så vigtigt at sige, det er jo ikke antallet af ord, det er engagementet.
Så hvis vedkommende har været på sin telefon hele dagen, og så lige været sådan, de 3 år skal ændres, så er egentlig så 40 helt fucked. Generelt er 40, for det burde være lige fordelt i mit hoved, ikke? Men hvis vedkommende har været med, og fedt, energien er bare god til stede i studiet, men kun kommer 3 år, så skal vedkommende have en lige andel af alderen. Jamen, det er viben, det er til stedeværelse. Ud fra den historie, jeg fik fortalt, jeg ved i hvert fald... Så var vedkommende ikke særlig. Nej, det var også noget der, smider lige 3 år derfor. Ja. Men så sagde du også, at det var 3 vigtige ord. Var der også en topline, der var med der? Nej, jeg tror... Ved du det? Jeg kan ikke huske, jeg kan ikke lige nummeret helt præcis, men jeg husker, da han fortalte mig historien, var jeg i hvert fald sådan der, det er et løgn. Men det var, du ved, han kom ind helt ung, ville gerne lave musik inden med de store drenge. Ja, var bare sulten. Og så må han bare spille efter deres regler. Emil Oscar, som vi havde til vores juleepisode, som fik grills i stedet for procenter. Jeg hører... Den blev queued, den blev... Ja, så vi ved ikke, det er jo fint nok, vi ved ikke, hvilket navn det er, du bliver snakket om. Okay. Jeg vil gerne lige sige noget. Jeg så sådan et take på TikTok, som jeg synes var ret spændende, som var det her med, at der er 2 typer mennesker, der tjener på musik. Der er dem, der tjener på musik, og så er der dem, der tjener på folk, der aldrig kommer til at tjene på musik, hvis det giver mening. Enten så bliver du en musiker, eller så lykkes du ikke med at blive musiker, men så tjener du på andre strømme. Og egentlig misbruger dem. Det er det, jeg gerne vil. Det er der, du var bare eller hvad? Ja, der vil jeg gerne have. Jeg kunne genkende det for mig selv. Jeg har haft rapper, der har skrevet til mig. Ingen nævnt, ingen glemt. Men rapper, der har skrevet til mig, hvor jeg sådan, den her rapper kommer jo aldrig til. Altså, hvis rapperne... Jeg kan jo ikke stå og sige til rapperen, du er ikke særlig dygtig. Altså, men og omvendt, hvis det er en kunde, vil jeg jo gerne arbejde med vedkommende. Ja, præcis jo. Men på den anden side kan jeg også godt se, hvis det her er det, du leverer, det kommer du ikke til at kunne leve af. Der er ikke nok, der vil høre det her. I min... jeg kan aldrig vide det, vel? Nej, i din optik, hvis vedkommende for eksempel synger pissetonefalsk, men insisterer på at synge. Ja, men igen, sådan nogle ting, ikke? Det er sådan, og hvad skal jeg så gøre? Skal jeg så sige nej, fordi det er umoralsk at gøre vedkommende vil jo gerne. Han har købt din service, men du er ikke blevet ansat til at have en holdning til, om han skal gøre det eller ej. Du skal bare lave beatet, og han er gået til dig, fordi du er dygtig. Hvad synes du? Har du en holdning til det? Altså, jeg synes altid, man skal være ærlig, fordi det er ligesom med venner og sådan noget. Dem, der er ærlige, er virkelig dem, der hjælper dig mest, synes jeg. Så du synes, at hvis vedkommende kommer til mig, så skal jeg bare sige, jeg synes faktisk ikke, du er særlig god? Nej, ikke som med det samme, men hvis personen gerne vil have dig til at hjælpe ham, eller i studiet med dig, så synes jeg, det faktisk er den bedste måde at gøre det på, at sige, ved du hvad, undskyld, men jeg synes faktisk ikke, at du gør det her. Man skal sige det på en ordentlig måde. Altså, min erfaring er, med mennesker, du kan faktisk sige rigtig mange ting, hvis du sætter dig ned med dem, og siger det på en god, ordentlig måde. Så kan du faktisk godt sige men jeg tænker... Altså, på den modsatte måde af, hvad jeg gør, når jeg laver video på TikTok, ikke? Men jeg tænker, når det er en kunde, der har reachet ud, for ikke som ven, men som bare gerne vil købe sig ind i servicen her. Så kan du godt gøre det, fordi også igen, så skal du vente, hvis nu en person gerne vil lave noget der igen. Du skal vente til det rigtige tidspunkt, hvis du så er i studiet med ham på et andet tidspunkt. Hvis han bliver ved med at gerne have det, så at sige til ham, ved du hvad, jeg synes faktisk, at det er mega fedt, det du gør, eller det dit grind og sådan, det er mega fedt, men jeg må altså bare sige, at du gør det her på en dårlig måde. Eller du skal vente på det rigtige tidspunkt, eller hvad med at gøre det med det samme, når der er en, der reacher ud. Jeg kan sagtens se pointen i det, og det er også en rigtig god måde at gøre, altså være ærlig og gennemsigtig og sådan noget. Men igen, der så tror jeg også, det cutter ned til, at jamen, hvis der er en eller anden form for betaling, og hvis der er et eller andet med sådan, men for eksempel Mila, han producerer for dig, så du kan udgive det. Og Mila, han får lige noget mønt, eller lad os sige nogle gode procenter på det. Ikke? Ikke lige procenter faktisk, men hvis der er noget mønt at hente i det, og man bare skal have mønt, jamen så ser jeg ikke nogen grund til egentlig at gøre mere der. Det er en simple transaction. Ja, du får det kan du sagt. Du får en produktion og en sang. Jeg mener bare, hvis det er en, du begynder at have et samarbejde med, eller over længere periode. Og der er jeg enig. Hvis det er et yderligere... Nej, så skal man da sige sin ærlige holdning. Ellers vil det være et snake move. Jeg tænker bare... Det er jo det der spørgsmål. Det udgangspunkt, de sætter den her, det er jo, at personen laver det til andre, men man kan også godt gøre, altså, du har nogen, der har købt noget bare for at lave en sang til sig selv. Right, og det er også en anden snak. Det skal der vel, uden at man skal... Jeg snakker specifikt om folk, der gerne vil have mange streams. Og udgive det, og gøre noget ud af det. Men det er rigtigt, hvis folk kommer til mig og siger, jeg vil bare gerne, jeg har det her på hjertet. Altså, det er jo aldrig, det er jo bare... Vi havde en homie, der lavede en sang til en pige, han var forelsket i, og blev kærester med hende på grund af den sang. Det kan jeg slet ikke huske. Bro, Oscar. Vi havde i studiet, jeg var der også. Jo, bro, Ja, han lavede den der kaldet sang. Han blev kærester med hende. Bro! Ja. Det er en god sang, man. Det er et power move, det der. Jeg har lige skrevet med dem den dag. Dope. Dejlig fyr. Varm lige nogle kul, og så pisser jeg. Skal vi lige varme op for kullet? Så går jeg altså ud og pisser så. Er det pisset? Ja, så lad os da bare lave break. Break time. Oh yeah. Bare lidt lort at køre. Ja. Den
falske havre. Okay, så er vi tilbage. Sådan. Det er faktisk meget fedt. Er det ikke der. det? Det er ligesom den der, jeg hedder endelig Henning. Eller hvad er det? Nej, Thea. Hvad hedder det? Jeg hedder Jeg hedder Nikolaj. En lille Seinfeld-jingle, inspireret, Ja, ikke? den er ret Hvad hedder fin. det? Ja. Jeg kunne godt lige tænke mig, mens kullet lige står varme lidt. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at Det må du gerne, det er okay. lære dig lidt bedre at kende. Altså sådan der. Fordi nu snakker vi meget om dig som Setting the Record Straight. Ja. Hvad kan du lide, udover at anmelde musik og få hate? Ude af musik. Jeg går faktisk, jeg ser en del fodbold, og når jeg ikke, altså det er sådan min sådan ventil, fordi musik er jo sådan, det er noget, jeg gerne vil ud med at sige, og både musikanmeldelser og snakke om de retssager og sådan noget, men når jeg selv sådan skal slappe af, og sådan, så lytter jeg meget sådan en fodboldpodcast. Ja. Jeg er meget sådan, fodbold går jeg en del op i, sådan, ser ret meget italiensk fodbold, kan jeg godt lide. Også bare Italien som kultur har jeg altid godt kunne lide. Ja. Apropos Italien, jeg har altid været vild med sådan, du ved, sådan mafiafilm og sådan noget. Okay. Det har altid gået meget op i. Det ser jeg meget på YouTube faktisk, sådan noget, du ved, alle sådan nogle små dokumentarer om et eller andet mafia-shit, eller der er ham, der hedder Michael Francis. Ja, Michael Francis, jeg ved godt, hvem du er. Ja, jeg ved godt, hvad du snakker om. Han har sin egen YouTube-kanal, hvor han er tidligere med i, hvad er det? Gambino. Er det Luciano eller Gambino? Jeg tror, det er Gambino eller Bonanno, men ja, det ved jeg ikke. Det er sådan, i hvert fald, han er i hvert fald tidligere mafia-medlem. Og han snakker om alt muligt der og sådan noget. Crazy. Nå, okay. Det synes jeg er ret fedt. Men han er ex. Han er ex ud af det, og nu har han sådan en YouTube-kanal, hvor han så snakker om de der ting. Ja, that's crazy. Tit så ser han så scener fra film, hvor han snakker om sådan, og han er jo ægte New Yorker. Ja. Det bare høre den der accent. Det der ikke er ægte. This is a proper sit. Ja, det var meget britisk det der. Ja. Men sådan proper sit down here. Really sizing each other up. Han siger jo, at Donnie Brasco, som er den, som Johnny Depp er med i, og med Al Pacino, det er den mest accurate og lige præcis realistiske mafiafilm. Den er rigtig god. Jeg er i gang med at læse bogen nu faktisk, som filmen er baseret på. Det handler om ham her, Joe Pistone, som er en FBI-agent, der var 6 år undercover i mafiaen. Og inden da havde de aldrig haft nogen længere undercover i mere end et par måneder. Men er det en rigtig historie? Det er en rigtig historie. Wow! Hans arbejde førte til 200 indictments og over 100, der blev dømt. Hvad er indictments? Når du er indicted, så er du sigtet. Right. Det er sigtet. Og så ud af de 200, der var der over 100, der blev dømt, tror jeg. Wow, 6 år, mand. Ja, så han tog... Altså, mafiaen, man siger sådan der, at mafiaen har aldrig været den samme efter Joe Pistone, eller Donnie Brasco, som var hans undercover-navn, ikke? Ja. Det har aldrig været det samme. Og de er sådan... Ham, der vouchede for ham, Sonny Black, han blev dræbt bagefter. Jo. Ja, bum. Det giver jo meget Fordi sådan er det i mafiaen. Ja. Men jeg sværger på lige at overveje, også som undercover-betjent der, du kommer aldrig tilbage til det samme liv. Du kan ikke. Nej, mand. Altså, han er på YouTube nu, Joe Pistone, efter at have været... i så mange år har han jo haft et hit på sig og sådan noget, ikke? Men nu så er han begyndt at komme tilbage i offentligheden igen. På YouTube og sådan noget, fordi at jeg tror mafiaen, jeg tror måske det er sådan, ja, det er måske lidt død lidt ud. I hvert fald lige The Italian Mob, ikke? Den har aldrig nogensinde ramt det samme igen. Nej, det var jo, den havde dens heyday, og så kom der nemlig, det var derfor Rico indictment, altså Rico-acten blev skabt, ikke? Det var sådan, at man kunne få fat i de der mafia-bosser. Det er jo derfor, de kan lave de her retssager mod rapperne nu. Præcis, og det er dem, som de kaster mod rappers. Fordi før i tiden, når de skulle tiltale en mafiaboss for noget, så skulle det jo være noget, han direkte selv havde gjort. De skulle fange ham i the act. Og hvad nu? Hvad så nu? Nu, efter Rico, så blev det sådan, at du blev, at det blev lavet om til med den her Rico-lov. Ja. Så blev det gjort sådan, at du kunne tage dem for at være leder af en kriminel organisation. Præcis. Så du skal etablere, at der er en eksisterende kriminel organisation, og så skal du fange nogle gerninger i det, og så skal du etablere, hvem der er med i det, og connecte dem sammen. Ja. Hvis du kan det, og det er det, de gør med Young Thug lige nu. Han er leder af Young Slime Life, kalder det, ikke? Som også er et label, ikke? Young Stoner Life Records. Okay, bare lige for jeres, bare lige sådan, nu dummer det bare noget, så jeg forstår. Det vil sige, hvis jeg er en boss i noget, og jeg beder Glenn om at slå en eller anden ihjel. Ja. Præcis. Eller endnu et led, for ofte er der jo et led til. Du beder Glenn om at bede og Glenn, han giver mig en gøb til at gå ud og gøre det. Ja, eller men det er mig, der har called the shots. Ja. Og det kan jeg blive dømt for nu. Ja, straight up. Det kunne man ikke, og det var en gang i 70'erne eller 80'erne, at Rico kom ind. Det der Rico-lov. Og det var det allervigtigste for at tage det var en game changer. De udnyttede rigtig meget. De gjorde det også med ham, John Gotti der, som blev kendt som The Teflon Don, fordi han beatede sådan 2-3 cases, inden at FBI endelig
tog ham ned, ikke? Teflon. Nå, det glider Der er af. intet, der Bro, stikker det på. clever. Nothing sticks. Det er clever, dude. Ja, præcis. Nå, dreng, jeg tror, vi skal videre, hvis vi skal videre her. Grillen er varm. Så det er en Den er varm spændende nu. snak, det Ja, her. det er ikke meget også Ja, men vi på kommer ind inden. Vi kommer ind inden. Måske. Skal du lige mærke sådan? Det lugter den bræt. Jeg har bare lige behov for et eller andet, der bliver akkompagneret det her. Du er sådan, inden jeg åbner den. Jeg har bare lige behov for et eller andet. Jeg har lige oppe i glemt. Tak. Jeg vidste det. Jeg tænkte heller ikke over det. Okay. Tak. Det er fedt. Vi er så in sync her, Ja, man, bro, ikke? bro. Altså, for Let's helvede. go, man. Nå, men jeg har et lille hot take her til jer. Let's go. Nu har vi jo snakket, vi er allerede lidt på vej ind i det. gøre Og vi det. har lige nævnt Young Thug jo, og det er et perfekt eksempel faktisk. For vi ser jo bare i det moderne samfund og i 2020'erne og i bare generelt i alle siden 2010, altså at vi har set især i hiphop, men også bare i andre musikgenrer, du ved, set de her kunstnere, som har gået ned for alle mulige ting, som er blevet fængslet, eller du ved, lad os sige, de her måske gået bort lidt før deres tid, på grund af alt det, de har været associeret med, og så videre, så videre. Og der, hvor jeg vil gerne have hot take op, vi har lidt haft det på en måde før, ikke? Men det er, kan man adskille kunstneren og mennesket i nutidens, kan man sige, verden og samfund, ikke? For lad os sige, for eksempel Young Thug, pishammerende kæmpe pop, en kunstner, har lavet sindssygt god musik, kæmpe hits, og han er jo en kæmpe del, og en kæmpe central del af hiphoppen, især i USA og sådan noget. Ja, han har influenced rigtig mange nye Han har rapper, i hvert fald. influence, altså virkelig mange, og hele, nu er han, hele Atlanta, hele Atlanta-waven, han har jo været en del af det altid, altså. Optager vi? Altså, kan man... Ja, vi optager. Ja, fedt, jeg kunne bare ikke lige se det. Ja, bum, tak. Du er mikrofon 4, man kan ikke se dig. Og man er så jo, altså, du ved, der er næsten ikke nogen tvivl om, der er i hvert fald meget lidt tvivl om, at der er en connection mellem ham og et decideret hit, du ved, der blev skidt på en gut, ikke? Men hvad, jeg skal da konkretisere. Vi får det, jamen, konkretiseret. Kan man sige... Det er du vil gerne have det samme diskussion, som der var med XXX-Tentacion, Præcis, der bankede sin ekskæreste. Tak. Du vil gerne... Kan man adskille mennesket og kunstneren? Kan man lytte til det her musik? Og vi tager udgangspunkt i Young Nu kan Thug. vi tage, jeg synes, vi skal tage udgangspunkt i, fordi det er jo, vi ser det jo i gangster-rappen jo, og især i drillen. Altså, vi så det med Det handler om hits, vi så det med altså, så mange, Bronx ikke? Drill handler om at slå hinanden i. præcis. Men så lad os starte her. Kan man adskille kunstner og musik? Jeg synes, det er slet ikke nødvendigt at gøre det, fordi i rap, der er vold så meget en del af det. Så det er ligesom en del af det. Der er ikke noget behov for at adskille noget som helst, fordi det er en del af det. Så der er ikke rigtig, når Young Thug, han rapper shot at his mama, now he don't mention me no more. Ja. Snakker han om en wife and Lucci, som havde beef med, Præcis. hvor de skød på hans mors hus, ikke? Så det er sådan der, du ved, det er jo en del af hele... Det er jo en del af rap, så jeg føler ikke, det er ikke engang behov for at adskille. Så skal man finde en anden genre at lytte til, hvis man ikke vil lytte til så rap. du siger, at dem der lytter til musikken, men klager over mennesket, de er hypocrites. Okay, lad mig sige noget. Jeg synes, at og det bliver et endnu mere hot take. Det eneste tidspunkt, hvor der bliver snakket om det at adskille mennesker fra kunstneren, det er det, der sker på, når det er nogle andre end sorte mænd, der dræber hinanden. Så længe det er bare sorte mænd, det er dem, vi er vant til, der dræber hinanden, så er det lige meget. Da Baby, han skød en mand og dræbte en mand i Walmart, gjorde ikke en forskel. og det gjorde ikke en skid. Og så kommer han med nogle homoseksuelle kommentarer. Så snart det er noget med white people, eller det er transmiljøet, det er noget med homoseksuelle, det er noget med kvinder, så er det lige pludselig et kæmpe problem. Men folk har intet problem med at lytte til de her rappere, så længe det bare er Black on black. Black on black crime, så er det all good. Så behøver vi ikke. Så længe det er ikke hvis det også er kvinder, så bliver der også råbt op omkring det også, hvis det er sorte kvinder. Men hvis det er sorte mænd mod sorte mænd, eller afrikanske mænd mod afrikanske mænd, så er det bare sådan, det var all good, for vi er vant til bare dem, der dræber hinanden. Så det er sådan, Du har ret, dybt. Ja, det er bare sådan, så for mig er det bare sådan der, det er sådan en privilegeret samtale. Det er sådan for privilegeret, altså det er bare sådan totalt privilegeret. Nu kan vi ikke lytte til ham, for han er ud med ham. Men okay, men det var ikke noget problem at stå og rappe med på hans ting, hvor han snakker om at dræbe folk. Sådan der. Ja, det var da helt fint at lytte med på de her, eller rappe med på de her tekster. Men nu har han sagt noget om homoseksuelle, så er han lige pludselig djævlen, altså. Bare lige for at skære det helt ud, sådan så der ikke er nogen tvivl. Fordi at vi giver William ret i, at det er sådan, at det er. Er det ikke fordi, at vi siger, at det er det rigtige?
At det skal Det være tror jeg sådan ikke, der er nogen tvivl om. Nej, præcis. der sidder altid nogen, Miller. Ja, men så skal de have lov at sidde derude. Okay. Der sidder derude og tænker sådan, ikke? Men det er jo lige det, fordi at det vi er nødt til men også det vi er nødt til at clarify det beviser jo også bare hvorfor et samfund og hvorfor en retorik man lever i. Fordi og hvad man er nødt til jeg at gå havde ind et under. andet eksempel, det var Michael Jackson. Lad os sige, at det er confirmed. Det er jo aldrig helt confirmed, lad os sige, det er, at han har pillet ved små børn. Hans hits har stået hits i min optik. Men for mig er det også anderledes, når det kommer til sådan noget, som er mere sådan popmusik som Michael Jackson og rap. Altså i rap er der så meget vold i musikken og sådan noget, ikke? Så for mig kan det være lidt en anden sammen. Den er mere relevant, synes jeg, når det er popmusik eller noget, hvor vold ikke er så stor en del af musikken. Kan jeg føle mig? Der synes jeg, der er det lidt mere legitimt at have den samtale. Okay. Hvor i rap, der er det lidt mere sådan, okay, altså, så kan du ikke lytte til nogen i rap. Ja. Hvor men jeg synes, det giver mere mening at tage den diskussion, når det er nogle mennesker, som ikke rigtig har vold som sådan en grundlæggende del af deres. Hvad er din holdning så til lad os sige, det er confirmed. Det ved jeg godt, det ikke er. Nej, hvis nu... Lad os sige det true. Lad os sige det rigtigt. Ja, der har det sådan, du kan stadig ikke tage det fra. Det, han har gjort som musiker, kan du ikke tage fra ham. Men jeg kan godt, altså det er også for mig er der sådan noget særligt, når det er børn. Det er bare så forfærdeligt, når det er børn, fordi de er så altså sådan de kan ikke de er så bare sådan det er så nemt at påvirke dem i den alder, så det er bare sådan. Og jeg kender folk, der har fået ting, der er sket for dem i deres barndom og sådan noget. Så det er sådan det er en særlig ting, og den har jeg ikke det samme klare svar på, som jeg havde med det andet. Her er jeg mere sådan, fordi der synes jeg bare, at den er fandme svær, fordi R. Kelly, ham har jeg det sgu dårligt med at lytte til. Der er en sang med han har sammen med Birdman, som jo er pissegod. Men den har jeg det faktisk, den lytter jeg sgu ikke så meget mere til, fordi jeg har det sådan lidt. Jeg ved ikke, jeg har det bare svært ved, når jeg ved, at han har gjort de ting, ført unge piger, 13-årige piger, ind i sådan et dark room, og haft ind i sådan et studie, så har jeg bare svært ved at lytte til ham. Man kan sige, især når R. Kelly faktisk har kørt lidt på det der med, at han har tracks, hvor age is just a number. Altså, hvor det faktisk har været en ting med... Altså, han har faktisk også lidt prøvet på en eller anden måde at sådan... Og normalisere det. Ja, normalisere det i sin egen musik, kan man sige, ikke? Du har han på en eller anden måde prøvet. Hvad er sådan en holdning om at sige til... Fordi en ting er, at du siger, men det er min holdning, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med eksempelvis R. Kelly. Hvad hvis andre hører R. Kelly? Er det acceptabelt eller uacceptabelt, at jeg går hen og siger, sluk det der? Hvor er du nede for at høre det? Det kommer an på, hvad settingen er. Altså, hvis der er en, der begynder at blaste R. Kelly, og jeg sidder til en eller anden fest, så synes jeg egentlig, det er fair nok, hvis der er en, der siger... Ignition kommer lige på, ikke gå hen og smadre og siger, og bare begynder at råbe af ham. Det synes jeg er for meget. Ja. Men man kan godt tillade sig at sige, hey bro, eller hvis det er en pige måske, jeg har oplevet et eller andet, fordi rigtig mange piger har været udsat for voldtægt. Altså sådan overraskende mange. Ja, i hvert fald eller overgreb eller art. Så der synes jeg, det er fair nok, hvis det er, særligt hvis det er en kvinde, der går hen og siger, ved du hvad, det har jeg altså ikke lyst til lige at lytte til, fordi det har jeg eller min veninde oplevet noget lignende med, eller et eller andet. Det handler mere om interaktionen. Det handler mere om sådan, altså, hvordan man gør det. Altså sådan, jeg føler godt, man kan gå hen og sige, sorry, jeg har haft den her, eller selv hvis der ikke er nogen ubehagelig oplevelse, jeg synes ikke, det er i orden at spille, fordi det har vi ikke så godt med som kvinder, kan vi ikke slukke det. Det synes jeg er helt okay, men det er også måde, man gør det på. Jeg synes, det er lidt irriterende, hvis der er en, der bare kommer og begynder at svine en til, og bare antage alt muligt. Du har sikkert også voldtaget nogen, og bare gå helt amok. Det handler om handler altså om... Det handler om, hvordan man mødes, ikke? Ja, hvordan man gør Hvis vi lige vender tilbage til udgangspunktet, eller det, som du bragte op her. Når vi har de her rappere, som bare, du ved... De skriver og rapper, laver musik om deres dagligdag, som bare er virkelig rough. Så har vi modtageren Miller, i det her tilfælde, som sidder og fucker med det, og lytter til det, tager til koncerterne, synger med på det, og så finder man så ud af, at okay, det er faktisk real shit, det her. Og Miller, han så får ondt i røven og siger, nej, men så boykotter jeg det. Er det Miller, der er problemet så? Eller det ved jeg. Altså, jeg synes, det er lidt mærkeligt sådan der, hvis man hører dem snakke om de der ting, så er det da mærkeligt, at man så vil boycott, når man finder ud af, at det der mere... Jeg føler mere, at de bliver boykottet rapperne, når folk finder ud af, at det ikke er det, de snakker. Ja, i hvert fald i hiphop, der var jo sagen der fra Sverige. Hvad fanden han hed? Ejner? Ejner, ja. Ja, som... Blev han ikke dræbt? Jo, han blev dræbt. En sådan ung, svensk pretty boy. Ja, det var, fordi han havde taget det der gangster noget. Ja, han havde faked en gangster. Ja, og 6ix9 shit-agtigt, eller hvad? Gangsterkulturen i Sverige er også ret hård. Den er voldsom. Ja, den er voldsom. Og han var sådan rigtig... Han var en poser. Han var... Ja. Og det endte med at koste ham livet. Ja. Det handler bare om, alting handler bare om autenticitet. Ja. Lad være med, King Von, han siger det i en af sine sange, jeg tror det er Family Dedication 2, han har for sin nyeste album, siger han sådan der, I had to go and get it, eller sådan, han siger sådan, don't go and get it for the wrong reasons. I didn't do all this shit for my career. This is just how I grew up.
And then all the rap shit happened. Ja. Så det er sådan der, lad være med at sådan der tro, at du skal være hård og sådan der gøre et eller andet dumt kriminelt, fordi at det vil gavne din rap-karriere. Bare være dig selv. Og King Von siger så, jeg blev bare vokset bare op i det. Ja, og så er svært at undgå. Jeg er det her, og så det der, og så kom rap bagefter. Ja. Så lad være med at gøre det bare for sådan der virke ægte eller et eller andet. Men så lad os tage sådan der dem som ikke har den her upbringing. Ja. Som så gerne vil, okay, fint nok, hvis det er efter de spilleregler, jeg skal bare være mig selv. Ja, og så kører min rap-karriere den vej igennem. Ja, så er der mange, som er sådan der, nå, du fucking whack, du har ikke oplevet, hvordan... Men så må folk gøre det jo. Det er jo ligesom folk, der siger til mig, at jeg sagde, for mig er det bare sådan, jeg siger, hvad jeg mener, uanset hvad. Og selvom, og så sådan, jeg sagde noget omkring noget med Kai Cenats livestream og sådan noget, så jeg kritiserede ham lidt for og sådan noget, fordi han havde lavet en stream i et fængsel. Og sådan. Ja, og det synes jeg bare ikke var det bedste måde. Og så folk svinede bare til, for det sådan, du skal bare holde kæft, du er ikke black og sådan noget, hvor jeg bare sådan, så kommer Offset ud og siger det samme her et stykke tid efter, ikke? Hvor jeg sådan lidt, det er helt fint. Jamen, altså, okay, det jeg vender tilbage til, hvad fanden var det? Altså, det er bare det der med at være, uanset hvem der siger noget til dig, så vær dig selv, og sådan, det er bare det, jeg prøver at sige, det der jeg vil hen med det. Altså sådan, hvis også det der med, at det fungerer meget, ligesom når jeg siger, jamen, jeg er jo bare en skinny ass white boy, siger jeg nogle gange i min sådan der, hvor jeg kan jo ikke gøre nogle af de her ting, eller sådan, det gøres for at afmontere den der kritik lidt, fordi sådan, hvis du bare er dig selv 100% og hviler bare i, at jeg er det her, jamen, så er der ikke nogen, der kan kritisere dig, og hvis de vil gøre det, så er det jo dem, der ser dumme ud. Så det handler bare om at være dig selv, uanset hvad. Men også tilbage til, hvem der er problemet, kan man sige, og så videre, at der er jo ikke noget problem i at boykotte nogen, men jeg ser et stort problem i, at, altså kan man sige, at pådutte andre den holdning og den agenda. Fordi det ser jeg et kæmpe problem med, fordi de netop lytter til. Ja, fordi jeg kan for eksempel godt lide, XXX. Og jeg synes, han er super fed artist. Og jeg elsker King Von, bro. Han har nakket 7 mennesker. Med 100 han har nakket 7 mennesker. Men der er det jo en interessant situation, for der er der ikke ligesom, det er sjovt, King Von, han har dræbt, hvad var det, 7 mennesker? 7. Allegedly. Angiveligt, ja. Han har dræbt 7 mennesker. Og XXXTentacion har banket sin kæreste. Men alligevel, så er det mere diskussionen er større ved X. Nu så vi bare på vildt og sådan om det her. Men det er jeg bliver slet ikke det her King Von overhovedet. Så er det sådan, det er det, der er mine pointe med de her ting. Ja, præcis. Det er en god pointe. Og det er en skidegod pointe. Hvor det er sådan, okay, jeg har dræbt 7 mennesker, men alligevel er det ham, der bare, det er jo ikke bare, men altså ham, der i gåseøjne bare har banket sin kæreste. Det er bare ham, der er en savage. Det er bare ham, der nemlig, han er real, han er farlig mand. Men det er bare sjovt, det der med det, sådan, hvor det er sådan, du ved, sådan, når man kigger på det objektivt, så vil man sige, det der, altså også bare på loven, det er mildere og man kan sige argumentet imod, altså jeg er enig, men hvis jeg skulle komme med et argument imod, ville det jo være, at de her 7 mænd, der er blevet slået ihjel angiveligt, har angiveligt også haft noget med kriminalitet at gøre. Ja, præcis. Hvor den her kvinde, kunne du sige, er ligesom børnene uskyldige. Ja, uskyldige kæreste. Ja, det er rigtigt. Men man kan sige, hvor mange kriminelle liv skal der til for et uskyldigt liv. Ja, præcis. Fordi det kan man ikke sammenligne. Det kan man jo ikke sammenligne. Nu siger jeg lige noget vildt. Det er rigtigt. Ja. Fordi jeg sad og tænkte på, jeg snakkede med min hemmelige ven, vores hemmelige ven efterhånden. Og vi snakkede lidt om Epstein-øen. Ja. Og jeg synes sådan der, jeg synes det var vildt sammenlignet med din lokale pædofil, den du har ude hjemme hos dig. Så en har vi alle. Ja, så synes jeg det, altså sådan der, i forhold til hele den her trafficking ring, der har været med børn ud til Epstein-øen og dit og dat, så synes jeg, reaktionen har slet ikke været tilsvarende. Det er fordi, der ikke er nogen beviser. Der er masser af beviser. Der er ikke beviser. Jo, det er derfor, han er røget i spillet, og så... Ikke for... Okay, det kan være, jeg ikke ved det her, men i mit optik er det jo ikke pædofili, han har røget fængsel for. Nej, men han blev skyldig for trafficking. Han blev kendt skyldig. Yes, baby. Hvis der er børn involveret, så bliver det jo... Det var trafficking of a minor. Det blev han kendt skyldig i. Det er derfor, han hang sig selv, bro. Ja, men så i hvert fald, at de her mennesker, der har besøgt øen, at de har haft noget med pædofili at gøre. Jeg siger ikke, at min holdning er, at de ikke har, men jeg siger bare, at der er ikke nogen beviser for det. Nej, men nu siger jeg bare... Altså, men er det ikke noget af det, der er ved at komme frem? Jo, med prins Andrew jo, ikke? Men altså, med alt det her taget i betragtning, selvom man ikke ved, hvorfor de har været herude, så ved man, at Jeffrey Epstein har kørt den her store operation. Der er foregået noget derude, altså, og de på en eller anden måde operation, vi snakker hundredvis af piger. Ja. Confirmed. Ja. Så synes jeg bare slet ikke, reaktionen er, fordi nu sidder vi næsten og underspiller. Nå, men det er jo ikke bekræftet med gæsterne. Vi sidder næsten og underspiller. Hvor voldsomt er det, der sker? Uanset hvem der har været derude, så ved vi i hvert fald, hvem offrene har været derude. Ja, og hvad der er foregået. Men altså sammenlignet med, du ved, når Torben længere ned ad vejen, okay,
Han har været det, okay, ramaskrig i hele København, du ved. Ja. Og så, der har været den her Jeg tror, fordi det er så absurd og abstrakt, at folk ikke rigtig forstår det. Man kan ikke rigtig, det er svært. Nej, folk kan ikke sådan man er også nødt til at huske, sådan, det er en helt fucking... Manden havde en helt fucking ø for sig selv. Jeg tror, når mennesker er så rige, så kan vi ikke forholde os til det. Og de udnytter det. Præcis. De udnytter, at vi ikke kan forholde os. Og de mennesker, han havde ind over, altså Prince Andrew, altså er det kongelige fucking hus i England. Yes. Altså fucking Elizabeths egen son. Han var jo, altså, basically, altså, involveret. Han var ofte, altså, han var god ven med Epstein. Blev set op til flere gange, og altså, det vidste... Folk har nogle mørke sider. Jamen, straight up. Og lige snart de bliver rige og har mulighed for at bruge dem. Det kommer frem. Der er bare så mange, der har holdt hånd over det. Ja. Altså. Der er et billede, man kan finde af Prince Andrew, der sammen med Jeff Epstein og hvad er det, hun hedder? Maxwell. Ja, med Ghislaine Maxwell, ja. hans kone. Hvor Prince Andrew, han står med en 16-årig pige. Ja, straight up. Med hånden rundt om hendes hofte. Ja. Mens hans kone er der også. Hvad? Nej, det er Ghislaine Maxwell og hans kone. Og så Prince Andrew. Ja, så... Epsteins kone. Epsteins kone. Ja, okay. Men de var jo ikke rigtig... De var ikke gift, men jo, der var et forhold der. Det var det, man sådan mener, at Ghislaine Maxwell, hun var bare så betaget. Hun var scout, homie. Ja, hun scoutede for ham. Ja. Nå, vi skal... Ja, så vi skal læfte lidt op. Nu bliver den er fed, den her. Den er fed, den her. Men det er en spændende debat. Ja. Tak for det. Vi tager den usynlige ven med en dag. Han vil gerne selv have, at vi hyper det op. Okay. Hvem må det er? Hvem må det er? Den usynlige ven, ja. Hvem tror du, det er? Jeg tror godt, jeg ved, hvem det er. Okay, du må ikke sige det. Nej. det kan man så sige det. Lejrbåls historier. Ja, tak. Som sagt, her på falderæbet har vi en god historie, vi lige vil slutte af med. Der kan også være flere. En fed anekdote for dig. En god historie? Ja. Det må godt være i regi til Seven Records Straight. Hvad fanden? Altså måske kan vi specificere det lidt måske. For eksempel, lad os sige, i forhold til musikanmelder ting. Hvad har været et album i 2023, som har det der overraskede dig mest? Positivt eller negativt? Okay, tager lige et musikanmelderspin på det, ikke? Ja, men sådan, nu kan vi lige specificere det. Du er fed at have med. Ja, tak. Jeg ved ikke om hvad det hedder, det der overrasker mig mest, men det jeg synes, der var bedst, det var Lil TJ's album. Det handler om, da han blev skudt. Hvor han snakker om, da han blev skudt. Scam-rapperen, ikke? Lil TJ6, eller hvad han hedder? Nej. Nej, det er ikke ham. Det er to forskellige. Nej, jeg mener bare TJ, ja. Hvor han blev skudt henne? Han blev, altså på kroppen. Ja. Altså her i brystregionen. Så han var tæt på at dø? Ja, han blev skudt 7 gange. Eller han blev skudt. Sådan der. Det var sådan 50 Cent. Ja, jeg skulle til at sige, 50 Cent har ikke noget på ham jo. Bare værre faktisk, fordi 50's var mest i benene, og så godt nok i munden, ikke? Og i hovedet, ikke? Men at 50 fik ikke rigtig nogen på den måde på torsoen. Nej. Men det album, synes jeg, det var noget, der virkelig... det var noget, der virkelig satte sig hos mig, som jeg virkelig synes var dope. Men historier med sådan musikanmelderi og sådan noget, der ved jeg ikke, om jeg har så mange sådan crazy ting. Jeg har en historie, men den tror jeg ikke, jeg vil fortælle, faktisk. Okay. Fordi det var lidt voldsomt. Så det tror jeg ikke, jeg vil dele ud af. Det er også svært. Der skal ikke tvinges. Men nej, altså, da jeg lyttede til det her album, apropos, jeg var frivillig på Musik i Lejet, hvor jeg styrede sådan Instagram for dem og sådan noget. Og det var en fed oplevelse, altså sådan at opleve på den måde at blive stoppet så mange gange med folk, der synes det man lavede var fedt og sådan nogle ting. Det var virkelig nogle fede oplevelser. Og det var her i 23 eller hvad? Ja, i sommeren der, ja. Så det var super fedt. Det var super fedt, men det er måske det, jeg vil fremhæve. Men der kommer formentlig nogle fede oplevelser. Jamen, det kunne jeg kun. Det er ikke så anekdote, det her, men hvis du ikke skulle køre din musikanmelder ting, hvis du bare skulle noget andet, hvad vil du så gøre? Hvis du havde en dag et liv tilbage. Altså, jeg er helt klart, jeg har jo taget et bachelor med, hvor der er journalistik inkluderet, ikke? Så det er jo helt klart det, jeg gerne vil. På et tidspunkt vil jeg gerne drive det her så langt, som jeg nu skal. Måske også være, som jeg snakkede lidt om, skal være med i noget her, som jeg ikke vil løfte sløret for endnu, før det kommer. Vi ved det, du ved det ikke. men det vil jeg gerne tage så stort, som det kan være. Og der tror jeg også, at jeg godt kan opnå nogle af de ting, jeg måske gerne vil. Men jeg kan godt tænke mig bare at arbejde som helt regular journalist på et medie på et tidspunkt og prøve det. Og bare smække artikel ud efter artikel, fordi jeg elsker at skrive.
Jeg skriver mange. Jeg har altid skrevet, du ved, sådan noget digte og sådan noget, skrevet, da jeg var yngre, og så skriver jeg sådan, jeg skriver også, altså jeg har virkelig, tror jeg nærmest, jeg har haft nok til at kunne lave på sådan en mindre bog eller et eller andet med ting, jeg har skrevet sådan af alt muligt, både om kærlighed til nogle af de piger, jeg har mødt, og det kan også være, altså apropos noget af din musik, ikke? Sådan nogle ting, de temaer der og sådan nogle ting, ikke? Så jeg kunne også tænke mig at gøre noget med det på et tidspunkt, ikke? Spændende. Men ellers bare journalistik. Jeg kunne også godt tænke mig at arbejde inden for fodbold på et tidspunkt. Ja. Altså lave dækning af fodboldkampe og sådan nogle ting der, ikke? Og være sådan, eller være over at være TV-presenter, ikke? Har du planer om at bygge bro med Casey igen? det ved jeg sgu ikke. Hvis jeg ser ham, tror jeg bare, at jeg har tænkt mig at tage det meget stille og roligt og da hilse på ham. Men jeg har jo heller aldrig haft noget problem med ham som person, jo. Det er jo altid, det sagde jeg også i min anden video der, da han kom de der Fantano-kommentarer. Det er jo bare musikken, jo. Ja. Altså, jeg vil ikke kommentere på ham som person, for jeg kender ham jo ikke. Nej, spørgsmålet om han laver den skældning. Det tror jeg ikke, han gør. Og det var det, jeg ville til at starte med, at blive så irriteret over, at det jeg følte, den skældning ikke var der. Men han kunne heller ikke tage fat i andet end hvordan jeg så ud og en personlighed. Ja, han havde jo ikke andet jo. Det var ligesom, hvorfor skal man... Nu rater jeg her. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor du har behov for at tage fat. Hvis du... Lad os sige, jeg udgav et album. Du ratede, du sagde, det er shit, du prøver med Machine Gun Kelly, bla bla bla. Det er jo ikke fordi, at det er sådan... Hvordan kan han sige det? Det er nok fordi, jeg laver noget i samme stil som Machine Gun Kelly. Det er jo fair nok, at man synes det. Jeg forstår ikke, hvorfor man skal... Jeg tror, det er fordi, når du bruger så meget tid på noget, og jeg tror, når du er, som Casey er, en af de største artister, nok ham og Gilly vel de største artister i Danmark, basically. Og Uke Kunstner selvfølgelig også. Ja, uden tvivl. Hip-hop, ja, præcis. De sådan, måske top 3 sådan der inden for det, ikke? Hvor det sådan, når du laver noget, så er du vant til, at de fleste kan lide det, så kan jeg sgu godt forstå det der med, at for jeg kan fandme godt forstå, at der er en, der bare sviner til, og det får virkelig mange visninger, at man sidder og får det nederen og skidt. Fordi jeg får det jo også ondt i maven over folk, der sviner mig til nogle gange, ikke? Eller laver videoer med folk, får det skidt. Ja. Det er ikke det. Det er reaktionen. Jeg synes, man skal tjekke sig selv. Ja, præcis. Der er en reaktionsmønster, man skal være opmærksom på. Ja. Det er i hvert fald det der med, at det er jo ikke... Det bliver jo aldrig nogensinde konstruktivt, hvis man tager den videre og lader sige... Nå, du er også bare fucking noget, du er dum at høre på, ikke? Men mit var jo heller ikke særlig konstruktivt, jo. Nej, jeg er mere konstruktiv andre gange, når jeg ikke synes, det er så dårligt, som jeg synes, det er. Men det er også fedt at have den der med, men ja, for eksempel det der med at gå efter sådan, hvordan du ser ud. Altså, du ved, det er bare low-hanging fruit, og det har det altid været. Altså, der var en, der også har lavet, jeg ved ikke, han er sådan ret populær TikToker, hvor han havde lavet sådan en FYP i 2023, og så var jeg en af dem på. Og der tror jeg sådan, for de fleste var fint nok, men med mig, der kunne jeg godt mærke den lidt, det der med, at han havde så lavet et filter på, hvor han var skaldet. Og de fleste synes, det var sjovt, mine venner, sådan noget, mine venner sagde, hvor jeg synes, det var sjovt, men jeg var måske også lidt sådan, altså jeg tog det måske lidt værre end nogle af de andre, fordi jeg sådan, det ligesom kommer på noget mere mit udseende, fordi han behøvede så, det var jo ligesom det der, for at ligne mig, så er det jo klart, det er jo det, han skulle gøre, så det er jo fair nok. Men der kan jeg godt se det der med udseende, men inden da har jeg faktisk ikke gået mig så meget på det der med udseende, for jeg er ret tryg i, at jeg ser ud, som jeg gør. Fordi jeg begyndte selv at shave mit hår, inden jeg begyndte at tabe hår. Der var det mig selv, jeg tror, jeg har gjort det i snart 5 år, at jeg har shavet mit hår helt af, ikke? Så det var ligesom inden jeg begyndte at rent faktisk at få lidt højere hairline, ikke? Som jeg gjorde for 2 år siden eller sådan noget, ikke? Så ja. Casey point of view. Ja. Hvis man lige udgiver et album, man arbejder hårdt for, og man måske ikke får den respons, man havde håbet på fra musikanmelderne, så sidder der en musikanmelder på TikTok og kommer med noget knap så konstruktivt, så er det nok også ham, jeg vil gå efter, hvis jeg var Casey. Præcis. Når man lader sine intrusive thoughts vinde, du ved. Ja. Det er ligesom, jeg lavede en video, ham der jeg lige snakkede med, lavede en video med mig. Der lavede jeg jo en video, ligesom Casey ikke skulle have svaret på min video med sine kommentarer. Så skulle jeg heller ikke have lavet den video, hvor jeg svarede på hans kommentarer. For det gjorde det bare, eller hans sådan satire-video, hvor han havde lavet det der med filter med. Der skulle jeg jo heller ikke have lavet den video og svare på det. Fordi så ser jeg videoen her nu et par uger efter, og tænker, hold kæft, hvor ser jeg lame ud. Hold kæft, hvor lyder jeg dum, ikke? Og tænker, hold kæft, jeg skulle ikke have lavet den video, fordi jeg ikke læste kommentarerne, for jeg vidste, de ville være grusomme, ikke? Så sådan, men jeg sådan, fuck, den video skal jeg ikke have lavet. Og jeg tror, Casey har nok følt det samme. Jeg skulle ikke have skrevet de der kommentarer. Fordi der skal man bare let it blow over. Ja, man skal ikke have effekt. Der skal man bare let it blow over, hvis der er nogen, der sådan, der laver sådan noget der, ikke? Fordi altså, det gør det kun værre. Og det er jo det, han oplevede, så han har heller ikke kommenteret siden. Men det er jo meget menneskeligt. Men det er vigtigt for mig at pointere, at der er intet med, at hvad han føler. Nej, enig. Det er reaktionen. Fordi jeg kan også, når folk skriver grimme kommentarer til mig på TikTok, kan jeg også føle noget. Men at skrive eller du skal bare eller man skal lige stoppe sig selv. Man skal lige stoppe sig selv. Det er også sådan, hvad prøv at høre. Det er sådan, det er så ligegyldigt, og det snakker kun om din egen usikkerhed. Ja, det er det. Nå, men helt sikkert, men jeg tror altså jeg kunne godt finde det kunne godt ske for mig. Jeg tror også godt det kunne ske for dig, Miller, fordi vi har snakket om, så kommer der nogle af de her kommentarer, og det er også nederen.
Og så når man udgiver et album, og alle de her musikanmeldere, Thomas Treve og diverse, kommer og lukker lort ud på en stykke, altså sådan der, så er det bare sådan, lige pludselig, så kommer man til at lave et eller andet. Men det, man skal også vende om, som jeg også gør det med alle de negative kommentarer, jeg får, hvor jeg siger det, og for eksempel min mor, hun er ikke på TikTok for eksempel, men I kender møder, så hun kan være sådan, hvad fuck er det alt det der, når hun ser mig, når jeg poster et eller andet, kommentar, der er sjov eller vanvittig. Kommentarer, hvor folk sviner mig til på Insta eller et eller andet, ikke? Så kan hun godt være sådan, fuck dem og sådan noget, eller sådan, du ved, ikke? Men der er jeg også bare sådan, siger jeg også bare til hende og til min familie og sådan noget, men det er jo positivt at have de kommentarer. Det er det, og du også skal tage, hvis Thomas Treve gider kommentere på dine ting, eller nogen gider kommentere på dine ting, så er det fedt. Og når der er mange, der kommenterer på mine videoer og sviner mig til, så er det også ved at røre et eller andet i folk. Og det er, når du ikke rører noget i folk, at du skal være bekymret. For når du rører noget i folk, så kan det være positivt eller negativt, men så længe du rører noget i folk, så er du fat i noget rigtigt. Så du ved, at du er nået et godt sted hen, og skal faktisk rose dig selv. Så når du får de negative kommentarer, så prøv at vende rundt og sige, jamen jeg er faktisk kommet til et sted, hvor at jeg får alle de her kommentarer, hvor er det fedt. Altså, folk har en holdning til, hvad jeg laver. Jamen, nogle af mine venner, de forstod ikke. Jeg gik, da jeg så det der Casey, jeg jumpede op og ned, da Casey skrev de her kommentarer, for jeg var sådan, yes! Fordi jeg var sådan der, nu kan jeg ligesom sådan der er der noget, jeg kan bygge videre på. Det er direkte, men det er jo en direkte anerkendelse. Eller ligesom, der var faktisk en i offentligheden, der råbte efter mig, eller et eller andet, ikke? Eller der var nogen, sådan der, hvor jeg var sådan til mine venner, yes, hvor er det fedt. Og mine venner sådan, hvad snakker du om? Det er jo mega nederen, de er nederen over for dig. Ja, men nu er jeg et sted, hvor jeg rent faktisk sådan, altså sådan har en stemme, eller hvor jeg gør noget, der rent faktisk rører noget folk, og jeg sådan, og jeg i gåsøjne er noget, eller sådan, hvor det er jo fedt, selvom så vend det til noget positivt. Det ligger jo faktisk vægt i dine holdninger, i din, kan man sige, mening, at folk gider bruge tid på at skrive en kommentar, eller folk gider bruge tid på at lave en anmeldelse, eller på det, du har lavet. Det, så bare vende til noget positivt, selvom det egentlig er negativt, ikke? Men det er ret svært at vende det der om i sit hoved. Det er ret svært. Det kræver ret meget. Det kræver rigtig meget. Jeg tænker umiddelbart, at den bedste måde at gøre det på, nu quote Lil Wayne, a real G's move in silent like lasagna. Altså. Lasagne? Ja, lasagne, det er rimelig silent. Bro, det er rimelig silent G, altså. Altså lasagne, der er sgu ikke meget lyd over, du skal en lasagne, det er rimelig soft. På den, de her. Så tror jeg, at vi siger... Vi skal lige have lov til at... Vil du gerne? Jamen, jeg vil gerne... Nej. Det er godt, det her. Hvem har lavet det her? Og så skal jeg øvrigt sige her til allersidst, at det er slut nu. Vi ses igen om en uge hos Benny. Og om 14 dage herhjemme i haven. Tak for i dag, Willy. Vi ses om 14 dage. Vi ses om 14 dage, baby. Tak for det, homie.